Velkommen til ministeren og embedsfolk, og også velkommen til dem, der måtte følge det her åbne samråd. Jeg skal starte med at sige, at vi har nogen på Teams, sådan at vi ved, at de er her. Kasper Sandkær, Søren Søndergaard, Charlotte Brumann Mølbak. Og så er det også dem, du kan se herinde i salen. Det er sådan, at det jo er en genoptagelse af samrådet, men det er lidt specielt, fordi det blev afbrudt den 10. juni med henblik på en senere genoptagelse. Og så har man jo i mellemtiden skiftet minister, og derfor er det sådan lidt ligesom at jo næsten starte det igen. Og i hvert fald bliver det sådan, at vi kører det sådan, at spørgeren får mulighed både for at motivere, høre ministerens svar og få de første kommentarer bagefter. Så jeg vil give ordet til Morten Messerschmidt. Værsgo. Tak, formand, og tak for muligheden for, at vi også med nye kulturminister kan gennemføre det her samråd, som jeg tror, vi er mange, der har store forventninger til. Første akt, kan man sige, med den tidligere minister blev afsluttet af, at hun kunne love, at så snart Radio TV-nævnet havde udtalt sig om Louds public service-redegørelse, så ville hun også have en holdning til, hvorvidt hun fandt, at betingelserne var opfyldt. Og jeg tror, vi er mange, der glæder os til at høre den nye kulturministers syn på sagen. Og jeg synes også, at her til en indledning, man skylder at takke det nye nævn, som synes at have grebet sagen langt mere ordentligt og professionelt an, end det tidligere nævn. Jeg tror bare til en indledning, jeg vil nævne tre ting, som jeg håber, at ministeren vil komme ind på. For det første, det paradoksale, at Søren Sandfald Jacobsen, den nye direktør for nævnet, har været ude og gøre gældende, at der ikke i de nuværende regler er hjemmel til, at man kan gribe ind over for en offentlig finansieret radiokanal, der ingen lyttere har. Det virker paradoksalt, og det håber jeg, at ministeren i sit svar vil komme ind på, og forhåbentlig også komme med nogle forslag til, at ikke kommer til at ske i fremtiden. Måske også der nogle overvejelser om, hvordan man kan kontrollere de her radiokanaler, mediekanaler bedre. Hvorfor er der her halvandet år efter, først nu, at vi reelt har en diskussion, altså nogle bedre kontrolmekanismer. Og så endelig for det tredje, håber jeg selvfølgelig, at ministeren vil komme ind på det nye, der er sket i forhold til skift i ejerkreds og meget andet, og hvad det er, der er ministerens forventning til, hvordan den her pågældende radiokanal, som jeg så ikke skal sætte navn på, det kan ministeren måske gøre, hvordan den vil se ud og høre i fremtiden. Så tak for det, og tak fordi ministeren er. Tak for det. Værsgo, det er ministeren. Mange tak for det. Tak for ordet, og også tak for samrådsspørgsmålet. Og som formanden jo rigtigt siger, så genoptager vi noget, som en del af selskabet til stede var deltagende i tilbage i juni. Det var jeg ikke, men samrådet dengang blev jo suspenderet med henvisning til, at vi skulle genoptage det, når Radio TV-nævnets udtalelse over Radio Louds public service-redegørelse forelå, og det gjorde den 5. oktober. Så derfor er det rigtig fint, at vi nu har mulighed for at tale om det her igen. Jeg vil indledningsvis besvare samrådsspørgsmålet med udgangspunkt i, at vi nu har Radio TV-nævnets udtalelse i forhold til Louds public service-redegørelse. Men som spørgeren også er inde på, så vil det også være underligt, hvis vi ikke også kommer ind på undervejs i det her samråd og berører den seneste udvikling. Og det er jo blandt andet, eller naturligvis, udmeldingen fra selskabet bag Radio Loud om, at man ønsker at skifte navn til 24/7, og at Berlingske Medier ønsker at overtage en række af de andre ejeres aktieandele, og dermed kommer til at eje 91% af selskabet bag Loud. Men for at tage tingene i den rigtige rækkefølge, den 5. oktober kom Radio TV-nævnet med deres længeventede udtalelse over Radio Louds public service-redegørelse. Og i den forbindelse så udtalte Radio TV-nævnets formand, og jeg citerer, Radio- og TV-nævnet retter en usædvanlig skarp kritik af en række væsentlige mangler herunder, især vedrørende kanalens liveudsendelser, interaktion med lytterne, geografiske forankring og at Radio Loud ikke har indhentet nævnets godkendelse inden gennemførsel af væsentlige ændringer. Nævnet kræver, at Radio Loud inden for en kort frist retter op på disse forhold. I lyset af den skarpe kritik har nævnet derfor ekstraordinært knyttet en egentlig afgørelse til deres udtalelse, hvor nævnet påtaler Louds manglende overholdelse af tilladelsesvilkårene. Nævnet har derudover besluttet at indlede et særligt tilsyn med Loud, og det betød, at Loud havde 14 dage til at indsende en redegørelse for, hvordan Loud vil rette op på de kritiserede forhold, som Radio TV-nævnet skal godkende.
Radio- og TV-nævnet bad os loud om at redegøre for de planer, som den nye ledelse på kanalen har meldt ud offentligt om ændringer i kanalens profil og målgruppe. Nævnet modtog den 19. oktober Louds redegørelse, og den er aktuelt under behandling i nævnet. Det følger derudover af afgørelsen, at Loud har frem til den 4. februar til at bringe de kritiserede forhold i orden. Nævnet har altså rettet en usædvanlig hård kritik, og der er i gang sat en proces, hvor Loud skal rette op på de kritiske forhold. Nævnet konstaterer derudover, at nævnet ikke har hjemmel til at inddrage spørgsmålet om kanalens lave lyttertal i sin vurdering af, om Radio Loud har opfyldt vilkårene i deres sendetilladelse, fordi der ikke er fastsat nogen krav om lyttertal i tilladelsen. Når jeg bruger lidt tid på her indledningsvis på at opsummere indholdet af nævnets afgørelse, så er det for at understrege, at det er lige præcis radio- og tv-nævnet, der jævnfører radio- og fjernsynsloven, er tildelt kompetencen til at vurdere public service-redegørelser. Det er altså ikke en kompetence, der ligger hos mig som kulturminister, ifølge loven. Som minister vil jeg respektere den lov, den armslængde, der er lagt ind, som radio- og fjernsynsloven tilsiger, at der skal være mellem en minister og radio- og tv-nævnet. Og derfor så vil jeg også holde mig meget overordnet på det, som nævnet har meldt ud i deres afgørelse. Jeg kommer heller ikke til at kommentere på specifikke elementer i Louds public service-redegørelse. Det er simpelthen ikke min opgave som minister, når den kompetence i radio- og fjernsynsloven er givet til et uafhængigt nævn. Og det er nøjagtigt det samme princip, der gør sig gældende i forhold til spørgsmålet om et eventuelt navneskifte og i forhold til ændringen i ejerforholdene. Her er det også radio- og tv-nævnet, der er den kompetente myndighed. Jeg kan forstå, at radio- og tv-nævnet behandler de her spørgsmål på et møde den 4. november. Det er selvfølgelig fuldstændig afgørende, at spørgsmålene bliver behandlet grundigt, og at juraen bliver overholdt til punkt og prikke, og det har jeg faktisk også tillid til, at nævnet gør. Jeg vil godt kvittere for spørgerens bemærkninger omkring nævnet. Jeg har samme tillid. Og jeg synes, det er vigtigt at huske, at det ikke er os politikere, der skal godkende de nye planer fra Radio Loud. Det er radio- og tv-nævnet. Det afgørende hensyn er, synes jeg, at vi vil have en fri og uafhængig presse. Og som politikere fastlægger vi de overordnede rammer og regler, og så har vi lagt de konkrete vurderinger i hænderne på et uafhængigt nævn. Det er klogt, det er sådan, det er i Danmark, og det er sådan, det skal være. Politikere skal ikke blande sig i, hvilke redaktionelle dispositioner medierne foretager, og vi skal slet ikke kunne lukke medier, som vi af den ene eller den anden grund er utilfredse med. Hvad enten radio- og tv-nævnet godkender planerne om navneskift og ejerforhold eller ej, så står kanalen med en massiv opgave i at få flere lyttere. Fordi selvfølgelig er det da fuldstændig utilfredsstillende, at vi har en offentlig finansieret radiokanal for masser af skattekroner, der har så få lyttere, som tilfældet er. I dag er det svært at forstå, at der ikke er lagt et krav ind om et mindste antal lyttere i Radio Louds sendetilladelse. Og til det må man jo simpelthen bare konstatere, at det var ikke en del af de politiske overvejelser, da man gennemførte udbuddet. Man har i vidt omfang genbrugt de udbudsbekendtgørelser, som man både havde i spil til Radio 24/7 og senere til Radio 4, hvor der heller ikke har været krav om lytterantal. Og derfor så har nævnet vurderet, efter en grundig sondering, at det ikke har hjemmel til at inddrage lyttertal. Af de udtalelser, som formand for Radio- og TV-nævnet er kommet med i pressen, fremgår, at nævnet har foretaget en grundig juridisk undersøgelse af spørgsmålet. Samtidig bemærker nævnet, at det finder det yderst kritisk, at en statsstøttet public service-kanal har så lave lyttertal, som det er tilfældet for Radio Loud, og det er jeg fuldstændig enig i. Jeg vil også gerne her kvittere for, at Radio- og TV-nævnet modsat det tidligere nævn har anlagt en meget åben tilgang. Formanden har over for både pressen og over for ordførerne redegjort for præmisserne i deres afgørelse. Samme uge som afgørelsen forelå, inviterede jeg Folketingets medieordfører til et møde, hvor nævnets formand uddybede afgørelsen. Og jeg er sikker på, at formanden også gerne stiller sig til rådighed, fordi ordfører herunder spørgeren, som ikke havde mulighed for at deltage i lige præcis det møde tidligere på måneden. Hvis der er nogen af ordførerne i dag, der synes, at de har hørt historien før om radio- og tv-nævnets uafhængighed, og hørt ministre i min stol sige, at de ikke vil kommentere på Radio Loud eller blande sig i nævnets afgørelse, så er det jo fordi, at ja, det hele er blevet sagt før. Men det er måske værd at tilføje i dag, at det, der ikke er blevet sagt så tydeligt, det er hele forhistorien til, hvorfor vi overhovedet har den her
problematik og den her situation, at det jo grundlæggende er noget, der stammer tilbage fra politiske drøftelser og beslutninger tilbage fra før regeringsskiftet. Det var den borgerlige regering og Dansk Folkeparti, der traf beslutning om, at den sendetilladelse, som Radio 24/7 sendte på, skulle genudbydes med et krav om, at mindst 70% af de redaktionelle medarbejdere skulle have ansættelsessted i en afstand af mindst 110 km fra centrum af København. Det var også der grundlaget for resten af konstruktionen blev skabt. Ja, det var den nuværende regering, der valgte at videreføre den daværende regeringsudbud på DAB, som lavt så vandt. Men hele den grundlæggende diskussion stammer jo fra langt tidligere. Og derfor så er det en fælles forhistorie, et fælles ansvar, men derfor selvfølgelig også en fælles drøftelse af, hvordan vi gør det her fremadrettet. Og det er måske så også det helt centrale for os at se på. Og dermed så bare som afslutning vil jeg godt slutte af med at sige, at hele det her forløb, hele det her udbud, åbenlyst i mine øjne, giver anledning til, at vi overvejer, hvordan vi gør det her fremadrettet. Altså, hvordan man skruer den her slags udbud sammen, hvilke krav man lægger ind, men jo også om, hvorvidt vi overhovedet skal have udbud af den her karakter i fremtiden, og hvordan de i så fald skulle strikke sammen. Og det synes jeg, vi som kreds skal drøfte. Jeg synes, det er oplagt, vi gør det i forbindelse med de kommende medieforhandlinger. Men under alle omstændigheder, så er det i hvert fald en diskussion, jeg mener, vi skal have. Ikke mindst på baggrund af hele den her proces og den her diskussion. Med de ord, så tak for ordet, formand. Tak til ministeren. Værsgo, det er Morten Messerschmidt. Tak, formand, og tak til ministeren for besvarelsen. Jeg tror, jeg vil holde mig til laut og ikke gå ned i en nærmere sådan botanisering af historien. Det kan vi gøre på et andet tidspunkt. Men jeg synes egentlig, at hensyn til, at der nu er blevet brugt 100 millioner kroner sådan rundt regnet på en radio, som indtil videre de fleste mennesker i hvert fald har til gode at høre noget, så er der måske grund til bare lige at opsummere, hvad det egentlig er, Radio-TV-nævnet kommer frem til i deres udmærkede rapport her af 5. oktober. Altså, ministeren er inde på det med ansættelser, hvor man kritiserer, at man ikke har levet op til det løfte, man gav om at have en geografisk spredning af journalister. Man har alene haft journalister i København og Svendborg, og ikke engang den udstationerede i Kina har man været i stand til at efterleve. Man har ikke været i stand til at efterleve kravene i punkt 3.3 om nyhedsudsendelser, hvor der står, at de daglige krav ikke er opfyldt. Det er side 10. Kravene til kulturnyheder, skulle man jo mene, var en relativt central ting for en kanal, der i hvert fald i udbudsmaterialet hedder Danmarks Kulturkanal, lever ikke op til minimumskravene. Og oven i købet har man været så fræk ikke at levere materiale, så man kunne gennemføre den nødvendige registrering til redegørelsen. Også kulturprogrammerne. Det er et meget, meget langt afsnit i afgørelsen her, side 13-24, lider af alvorlige mangler. Man havde lovet et samarbejde med lex.dk, det er ikke efterlevet. Man har lovet et samarbejde med Monko Park, det er ikke efterlevet. I musikprogrammerne Kontur og Pitten, der har der ved flere lejligheder været en musikprocent på 0. Der føler jeg trang til, fordi det er så smukt lakonisk, at citere nævnet, der finder det usædvanligt at have musikprogrammer uden musik i. Citat slut. Det må jeg sige, det er en kritik, der er fuldstændig deler. Man er heller ikke formået at leve op til det lovede samarbejde med Nationalmuseet og sende programmerne i det lovede tidsrum. Så er der på satiresiden, der er musikprocenten også overskrevet, det er afsnit 3.9. Der er afsnit 3.11, hvor man skriver, at den gennemsnitlige musikprocent ligger væsentligt under, hvad der fremgår af udsendelserne. Det er musik generelt. Så er der de mere kulørte, altså grænsen til underholdende forklaringer, blandt andet side 48, som handler om distributionen, hvor Loud havde lovet, at man ville indgå et samarbejde med UC. Det har man ikke lykkedes med, og nu citerer jeg, fra Louds egen redegørelse, fordi UC er blevet truet med alt fra aktindsigter til sagsanlæg og lov om forvaltning. Citat slut. Altså man begrunder simpelthen sin uduelighed med, at UC skulle være bange for trusler om aktindsigt. Det er jo simpelthen slet ikke til at tro, at en radio, der har på indværende tidspunkt brugt 100 millioner kroner, vil finde på at lave den slags undskyldninger for sin egen uformåenhed. Så er der hele spørgsmålet om forståelsen af live-sending, hvor man, hvis man opgør antallet af live-sider, det er på side 60,
i redegørelsen, livesendte timer. Ud af de 6.600 af kanalens sendetimer, der er der så i 2020 blevet sendt 31.666 timer og 26 minutter live, ud fra Louds egen definition, som jeg altså må siges at være altså formodentlig første gang i verdenshistorien, der nogensinde er nogen, der har defineret live på den måde, Loud gør. Altså man kan have et bondet program, men fordi der står et levende menneske i studiet og trykker play, så er det live. Altså, der kunne jeg bare godt bruge, at ministeren i hvert fald kommer ind på, om hun eller hendes apparat er bekendt med, at der er andre steder, man har den definition. Men det på trods af det, så skriver Radio-TV-nævnet, at man kan konstatere, at der ikke på baggrund af Lauds høringssvar har været muligt at få oplyst grundlag at tage stilling til, hvor stor en andel af kanalens programmer, der rent faktisk har været sendt live. Altså selv ikke, hvis man lægger deres vanvidsdefinition af live til grund. Det er bare det, som Radio-TV-nævnet er kommet frem til. Og så er der jo alt det, som ikke er blevet behandlet i Radio-TV-nævnets redegørelse, men som blandt andet jo Frihedsbrevet har gravet op, hvordan Radio Loud havde lovet at lave en nyskabende app. Jeg ved ikke, om ministeren har downloadet den. Den er ret nem, den er også gratis. Der er to funktioner. Det er live radio og podcast. Jeg ved ikke, hvad der sådan er specifikt nyskabende ved det, men måske skyldes det, at man har været så optaget af, at det skulle være radioens egen bestyrelsesmedlemmer, der udviklede appen og hjemmesiden, at man ikke har været så optaget af det der med, at det skulle være nyskabende. Så er der hele spørgsmålet om genudsendelser, hvor Radio Loud helt i strid med definitionerne i sin egen ansøgning har forsøgt at kunne genudsende langt mere, på trods af, at der står i sendetilladelsen, at det skal være nyproducerede sager. Altså stribe på stribe, hvor man bare sidder måbende tilbage og tænker, hvad i alverden er der foregået i Svendborg og omegn, hvor den her kanal den er blevet produceret og drevet fra. Så har jeg kigget meget på sendetilladelsen, der var dateret den 22. oktober 2019, og ærgerede mig over, at jeg ikke kunne finde ordet misligeholdelse nogen steder, fordi i min optik er der ingen tvivl om, at Radio Loud har misligeholdt sine forpligtelser. Men ved nærlæsning kom jeg så frem til sendetilladelsens artikel 35, fordi der står godt nok ikke noget misligeholdelse, men der henvises til udbudsbekendtgørelsens bilag 3. Og den kunne jeg godt tænke mig bare at citere fra, og jeg citerer fra paragraf 1.1.1 om tilbagebetalingsklausul, som altså er gyldig efter sendetilladelsens artikel 35, og der står: i tilfælde af misligeholdelse for tilladelseshaver er denne forpligtet til at betale et beløb tilsvarende udgifterne for de ikke opfyldte forpligtelser med en yderligere 15% strafafgift. Så ved jeg godt, at nævnet har været ude at sige, at det er der ikke præcedens for. Men jeg har fundet noget præcedens. Det er nemlig sådan, at i 2020, der pålagde man nævnet TV Sydfyn, der i øvrigt også ejes af de folk, der ejer Loud, nemlig Diablo-folkene, at tilbagebetale en stor del af deres tilskud, fordi det viste sig, at de havde fået dobbelt tilskud i den forstand, at de både havde en radiokanal og en lokal tv-kanal. Og det, de gjorde, det var, at de fik tilskud til at lave tv-udsendelserne, og så lavede de bare lyden som radio, som de så også fik tilskud til. Det var klart i strid med sendetilladelsen. Og der krævede man altså de penge tilbage. Så der er praksis for, at man kan gøre det. Så derfor er det egentlig det, jeg gerne vil frem til. Alle må kunne se, at Radio Loud har været en katastrofe. Det skal vi gøre noget ved fremadrettet. Og det er også det, jeg hører ministeren sige. Men vi skal også gøre noget bagudrettet. Altså de mange, mange timer, hvor man har sluppet billigere omkring tingene ved ikke at lave live-udsendelser, men har lavet bondede udsendelser. De mange andre steder, hvor man ikke har overholdt kravene, hvor at overholde kravene selvfølgelig ville have kostet nogle flere penge, der skal vi da bruge sendetilladelsen til at rejse et erstatningskrav over for de her mennesker. Og det vil jeg gerne høre ministerens holdning til. Ministeren, værsgo. Mange tak, og mange tak for spørgsmålet. Jeg er ikke bekendt med, for at tage det første spørgsmål, jeg er ikke bekendt med, at den definition af live benyttes andre steder. I forhold til tilbagebetaling, så var det faktisk noget af det, som Radio-TV-nævnets formand var inde omkring, da vi havde mødet med ham i ordførerkredsen tidligere på måneden. Men jeg har også bedt om nævnets vurdering på skrift. Og det, de
Og det de svarer, og her citerer jeg, der er ikke praksis for at kategorisere underopfyldelse af tilladelsesvilkårene som misligholdelse i henhold til bekendtgørelsens bilag 3, og der er derfor aldrig stillet tilbagebetalingskrav til indehaver af public service programtilladelser som følge af, at tilladelseshaveren ikke til fulde har efterlevet forpligtelserne i programtilladelsen. Nævnet har i sin behandling af Radio Louds public service redegørelse ikke fundet anledning til at ændre på denne praksis, da der efter nævnets opfattelse er tale om et særdeles indgribende indgreb over for tilladelseshaver, som ikke i dette konkrete tilfælde har vurderet at være proportionalt med overtrædelsen. Og jeg oversender selvfølgelig meget gerne hele Radio TV-nævnets svar til udvalget i den sammenhæng. Morten Messersmith, værsgo. Så vil jeg bare med formandens tilladelse læse op fra en afgørelse, som Radio TV-nævnet traf den 2. november 2020, om at påtale foreningen Sydfyns TV's brug af koproduktioner i sin programvirksomhed i perioden fra 1. januar 2020 til 2. oktober 2020, i det foreningen i perioden havde koproduceret TV-stationens ugentlige program af Kulturmagasinet og Sportsmagasinet. Nævnet fandt således, at foreningen Sydfyn TV ikke fuldt ud havde ledt op til krav med at udsende 2 timers egenproduceret førstegangsudsendt programvirksomhed hver uge i perioden. Radio TV-nævnet indskærpede derfor, at foreningen Sydfyn TV skulle overholde krav om at udsende 2 timers eget produceret førstegangsudsendt programvirksomhed per uge, på baggrund af foreningen Sydfyns TV's brug af koproduktioner og dermed manglende egenproducerede førstegangsudsendelser, udstedte Radio TV-nævnet endvidere et tilbagebetalingskrav til foreningen Sydfyn TV. Citat slut. Hvorfor i alverden kan man så ikke gøre det samme over for Radio Loud? Ministeren, værsgo. Det vil jeg meget gerne bede nævnet om at svare på. Jeg faciliterer også meget gerne et møde, hvor vi endnu en gang kan få dem ombord til en redegørelse omkring det her. Altså nu er det spørgeren, der er jurist, og ikke mig som minister, så jeg vil nødig gå ind i juraen af det. Det er også derfor, vi har juridiske kompetente kompetencer i Radio-TV-nævnet, men hvis det efterspørges, vil jeg meget gerne bede om svar. Derfra vil jeg også meget gerne sørge for en mulighed for et møde endnu en gang. Nu er det ikke andre, der har skrevet sig på, men det har jeg selv. Nå, det kom her. Det var godt. Lars Bøje, værsgo. Du har ordet. Lars Bøje Mathisen. Ja, godt forsøgt, ellers, formand. Det må jeg sige. Ja. Men værsgo. Points for at forsøge, helt sikkert. Det må jeg sige. Nå, jeg blev lige forskrækket af Christian Juhl der midt oppe i mit hoved. Det kan jeg få skrækken værd, når der kommer en kommunist op i hovedet på en, det er så kort der. Nå. Men til det alvorlige. Kære minister, det her er jo nok en af de største mediepolitiske skandaler, vi har haft i nyere tid. Ja, måske lige med undtagelse af statsliggørelsen af Danmarks Radio TV, som min gode kollega her desværre de står for, hvor man indførte stats-TV i Danmark lige pludselig ved at putte DR ind på finansloven. Og det har vi jo set de fatale konsekvenser af allerede nu. Og det anleder mig til mit første spørgsmål. Ministeren siger, at man ikke vil blande sig, og man grundet de her armslængdeprincippe og de her sunde ting. Og det synes jeg er en anelse grotesk, at vi står og en regering på nuværende tidspunkt, vi snakker om armslængdeprincip, når man lige har vedtaget at bruge flere penge på 2 kanaler specifikt og give penge til DR og sige, at de her 2 kanaler skal lige pludselig have flere penge. Altså, som mit første spørgsmål, skulle vi ikke droppe det der med armslængdeprincippet og de her floskler, når man rent faktisk kun trækker dem frem, når de kan bruges godt for en selv. Altså, enten har vi princip, ellers har vi ikke princip. Og grundlæggende, så tror jeg også, og jeg vil spørge ministeren, om ministeren ikke er enig i, at det kan godt være, at man ikke synes, man har kompetence, men har man ikke en kompetence, et ansvar og en forpligtelse over for borgernes skattekroner? Altså dem, som har finansieret den her radiokanal. Og hvor går ansvaret til at bare lade en dårlig investering fortsætte? Og bare sige, nå, jamen det var da godt nok ærgerligt, der var godt nok ikke nogen lyttere. Så kan man godt fra ministerens side skyde på den tidligere regering og sige, jamen hvorfor havde I ikke sat noget krav om lyttertal ind? Jeg ved ikke, om Socialdemokratiet gjorde krav omkring det, at spille det ind til forhandlinger, dengang man skulle til at gøre det. Men lad det nu ligge. Men man kan jo ikke bare sige, på grund af, at der er en tidligere regering, der har lavet nogle fejl, at man så ikke vil rette op på det. Og det er det, jeg ligesom hører og sige, jamen det må være lidt som op til Radio TV-nævnt, og vi som regering, og vi kommer ikke til at bede Folketinget om at stoppe den her massiv skandale, og det her massiv misbrug af borgernes skattekroner, på en radiostation, som ingen lytter har. Og derfor er min spørgsmål at sige, jamen jeg hører reelt set ikke ministeren komme med et eneste konkret tiltag til, hvordan man vil genskabe
den respekt for borgernes skattekroner. Man snakker om fremadrettet, man vil gøre din og den, og det kan vi sagtens tage, og som ministeren siger, det kan vi tage til en forhandling. Men vi har også et ansvar for de penge, som er ude at arbejde. Hvordan vil man sikre, at de penge ikke bliver misbrugt, som tilfældet er nu? Ministeren, værsgo. Tak for spørgsmålet. Det oplever jeg egentlig også, at vi har et radio-tv-nævn, der arbejder temmelig hårdt for, kommer til at ske. Om det lykkes, tør jeg ikke spå om, men det er en kras kritik. Det er nogle meget strenge krav om, at nu kommer der styr på tingene fra radio-tv-nævnets side. Det kan man jo mene om, hvad man vil. Man kan også mene, at de skulle have gået anderledes til opgaven. Jeg mener ikke, at armslængden er grotesk. Altså, jeg mener faktisk, det er et sundt princip. Jeg mener sådan set, at vi burde have mere armslængde. Derfor, nu er det uden for samrådsspørgsmålet, men jeg kommenterer meget gerne på både P6 og P8 også. Jeg gjorde faktisk ret meget ud af at sige, at det var en undtagelsestilstand, fordi det var indimellem en besparelse og en ny regering, og jeg synes ikke, at det er den måde, vi skal drive politikken på. I forhold til det her, hvad det er, vi kan politisk nu, altså vi kan forholde os til, om vi synes, vi overhovedet skal udbyde den her slags igen, og hvordan vi i så fald skal gøre det. Hvis og så fremt vi vil gøre noget, som radio-tv-nævnet ikke lægger op til, så er det ifølge kammeradvokaten ekspropriation. Det mener jeg simpelthen ikke, vi bør. Og jeg mener, man skal passe rigtig meget på med, hvor meget vi politisk går ind på den banehalvdel og vil lukke medier. Men det kan man jo have forskellige politiske holdninger til. Jeg mener, at det her det er en alvorlig diskussion. Jeg mener, at kritikken er sønderlemmende. Det kan der ikke være nogen diskussion om. Jeg mener, at det er forkert, at vi har en radiokanal uden lytter. De burde have lytter. Jeg håber ikke, det lød sådan, at jeg vil have det til at lyde, som om den her regering ikke har nogen ansvar. Jeg mener sådan set, at vi har fælles ansvar. Den her regering kunne godt have puttet lytterkrav ind, da man videreførte. Det valgte man ikke at gøre. Man valgte dengang, lige efter regeringsskiftet, at videreføre det DAB-udbud, der lå. Og det kunne man godt have valgt at gøre anderledes. Så spørgeren skal ikke høre det som om, at jeg som minister sidder og siger, at vi kunne ikke have gjort noget. Det kunne vi godt. Men den tidligere regering havde lagt an til et udbud, som byggede på det, man også tidligere blandt andet havde brugt som kriterier i 24-7, hvor der ikke var krav om lytterandel. Og det valgte den her regering at videreføre, og det står vi selvfølgelig på mål for, men kan også konstatere, at det bringer os i en temmelig bizarre situation nu. Lars Bøje Mathiesen, værsgo. Ja, og det er jo det med undtagelser. Dem laver man som regel, når det lige passer ind i ens egen ting. Og nu sagde ministeren selv, at man godt vil kommentere på det med Danmarks Radio. Er man enig om, at det er brudt fuldstændig på armslængdeprincippet, og det er en detaljstyring af det. Derudover så er jeg godt klar over, at kammeradvokaten snakker om ekspropriering, men gælder det også, hvis man fjerner finansieringen og ikke fjerner tilladelsen til at køre og drive radio? Og der er jo djævlen ligger tit i detaljen her. Jeg snakker jo ikke om, at man skal fjerne sendetilladelsen, for det vil netop være ekspropriation. Jeg taler om finansieringen. Og derfor kunne jeg godt spørge ministeren, vil det også være betegnet som ekspropriation, hvis man bare fjerner finansiering, netop fordi den er ikke, som min gode kollega redegør for, ikke er opfyldt kravene derom? Ministeren, værsgo. Som jeg også lige var inde på før, så er jeg ikke jurist, så det er med det forbehold, at jeg vil meget gerne svare skriftligt efterfølgende, hvis der er behov for det. Men det, jeg i hvert fald lige på sådan et umiddelbart svar kan sige, er, at det umiddelbart vil være det samme i forhold til kammeradvokatens vurdering. Men som sagt, vil jeg svare gerne skriftligt, hvis der er behov for det. Jeg skal sige med det samme til Lars Bøje Mathiesen, at vi skriver spørgsmålene ned, så afgør Lars Bøje Mathiesen selv efterfølgende, når vi har fortsætter mødet, om han ønsker spørgsmål stillet eller ej, eller andre måtte ønske at optage spørgsmål. Det er bare for, at man kender sådan af proceduren. Birgitte Bergman, værsgo. Tak for det, og tak til ministeren for redegørelsen. Det er jo på baggrund af en rigtig ulykkelig sag i virkeligheden, at vi sidder her i dag. Det er jo en konservativ mærkesag, at vi har private udbydere til Danmarks Radio, og vi holder fast i det. Og det var jo en konservativ kulturminister, der i sin tid skabte Radio 24-7. Og der skal ikke være nogen tvivl om, hvor meget vi begræder hele den her situation. Men jeg vil også sige, at
at det, jeg lytter mig til lidt hos ministeren, og det, der bekymrer mig og mange af mine gode kollegaer her, både Morten og Lars har været inde på, det er, at ministeren nævner, hvorvidt vi skal have de her udbud. Skal jeg tolke det som, at ministeren ikke ønsker at have private alternativ til Danmarks Radio, også set i lyset af, at man nu har fundet yderligere 15 millioner kroner til to radiokanaler, og i øvrigt til Danmarks Radiobudget, som er på mange milliarder kroner. Så det er det ene spørgsmål. Hvor er ministerens holdning til de her private udbydere? Det andet, det er omkring hele den her sager og den her, hvad skal jeg sige, overtagelse, det nye ejerskab. Der kunne jeg egentlig godt tænke mig at høre ministeren, om det kræver Radio-TV-nævnets afgørelse, og hvor ministeren egentlig ser fremtiden for det nye. Jeg vil ikke nævne ordet og navnet, det må være op til de ejere selv. Det har jeg ikke nogen holdning til. Jeg kan kun konstatere, at det må jo være et kvalitetsstempel i virkeligheden, fordi jeg håber, man vil efterleve samme kvalitet, som der var i sin tid. Men jeg synes, at vores ansvar som politikere, det er jo, at vi får mest muligt ud af vores skattekroner. Og det kan man jo bare konstatere, at det har vi jo pt. Ikke fået. Og det er jo det, der bekymrer også mig. Så jeg synes, der er en pointe i, at vi ser bagud på, netop er der et erstatningskrav, som Morten Messerschmidt var inde på, og hvor er ministerens holdning i forhold til de private udbydere. Tak. Ministeren, værsgo. Jeg deler til fulde spørgerens opmærksomhed på, hvordan vi forvalter skattekronerne. Jeg ønsker mig private radiostationer i det her land. Vi har flere af dem. De er kommercielle og drives helt uden tilskud. Det mener jeg sagtens, man kan også i fremtiden, også hvis man vælger ikke at genudbyde en DAB, et DAB-format i det, der ligger her. Men som jeg også indledte med at sige, så synes jeg, det er noget, vi skal drøfte i fællesskab, i stedet for at konkludere på et samråd. Drøfte i fællesskab, hvordan vi ser de fremadrettede politiske rammer for at drive radio i Danmark, også fra privat side. Og det er jo ikke et alternativ til, at vi også har de kommercielle, som gør det godt og har rigtig mange lyttere derude. Ønsker Birgitte Bergman jo en opfølgning? Værsgo. Ja, værsgo. Hr. Jens Rode, værsgo. Tak. Nu har jeg været aktiv i mediebranchen, siden jeg var 13 år, og jeg har ikke til dato oplevet en større medieskandale, end det, der er her. Ja, det er jo synd, og det er jo synd for ministeren, at hun har arvet den her sag, men jeg vil da sige, at det er meget fint sindbillede, der kommer ud af kritikken her, selvom man kan jo sige til Morten Messerschmidt, at der er jo heller ikke russere i en russisk salat, og det er meget sjældent, at der er rejer i en rejesalat. Det er nok mere macaroni, så hvorfor skal der også være musik i et musikprogram? Det kan man vel altid diskutere, hvis man tager de satiriske briller på. Men det, der jo er det helt fundamentale spørgsmål, det her, i mine øjne, det er, hvad gør vi, når uafhængigheden i et radio-tv-nævn konflikter med den retssikkerhed, nu taler jeg om det gamle nævn, med den retssikkerhed, som enhver byder ved et udbud, må kunne påberåbe sig. For eksempel også i forhold til, at et udbud skal kunne gå om. Jeg tror ikke, der er nogen af dem, der har været inde og byde på det her, og har brugt mange ressourcer på det, også økonomisk, der nogensinde havde forestillet sig, at de almindelige udbudsregler ikke galt. Altså, det var der i hvert fald ikke nogen af os, der var orienteret om. Men at det bare er en udstedelse af en sendetilladelse, som ikke har noget med et udbud at gøre, og derfor ikke går under hverken EU-retslige eller de almindelige udbudsretslige regler. Og det var jo det, som vi fik at vide i sin tid, da vi forudså den situation, vi ville komme i, fordi man skal ikke kende ret meget til mediebranchen, og så læse de præmisser og altså materialet fra Radio-TV-nævnet og ansøgninger om sendetilladelse, før man kunne have forudset det her. Alene det forhold,
Man kan sige meget om de radio, man kan sige meget om public service redegørelsen, men sandheden er jo, at de manglende lyttertal, de er jo først og fremmest skyldes, at man har lavet, men man har truffet en afgørelse om, at der skal laves ungdomsradio på DAB. Altså noget så vanvittigt har jeg, altså det skriver jo til himlen, for nu at sige det mildt. Fordi der ikke er nogen unge mennesker, der har en DAB-radio. De betragter jo en DAB-radio som en Amager-hylde. Alene det, der er jo simpelthen så stor diskrepans mellem det, nogen har tænkt et sted, og så den mediemæssige virkelighed, der er. Og vi er jo nogen, der har siddet og gennemlæst hele materialet, som vi fik adgang til i et reading room. Og jeg må ikke sidde og referere direkte derfra. Men jeg kan i hvert fald sige, at nævnet har ikke lavet en særlig dybdegående behandling af ansøgningsmaterialet, fordi længe før, at der blev truffet den endelige beslutning på det nævnsmøde, som vi jo har haft talrige møder om og samråd om, der var der jo lavet en pressemeddelelse, et udkast til en pressemeddelelse fra styrelsen, om hvem der vil vinde det her udbud. Og det er derfor, jeg vil spørge ministeren, hvad gør vi, når der helt åbenlyst er en konflikt mellem uafhængigheden i radio-tv-nævnet, radio-tv-nævnets faglighed, eller rettere, ja, det ved jeg ikke, om det er manglende faglighed, eller det har været et eller andet politisk, en eller anden politisk idé, de har haft, det kan jeg jo ikke svare på. Men når det opstår, og så der dermed sker et brud på bydernes retssikkerhed, hvordan forholder vi os til det? Det er det ene spørgsmål. Det andet er, nu står vi så i en helt ny situation. Fordi det er blevet meddelt, at hele den ejerkreds har trukket sig ud. Og Berlingske går nu ind og overtager 91% af aktierne. Samtidig så forsvinder navnet. Der er en plan om, at det skal hedde 24-7. Jeg er ikke bange for at nævne det, for det er jo sådan, det er. Det vil vi jo kunne læse os til. Og det kan man jo så have en holdning til. Men det store spørgsmål er, rent juridisk, om ikke, at alt det, man har udstedt sendtilladelsen på baggrund af, til Radio Loud, når ejerkredsen er væk, når navnet er væk, og dermed formentlig også den målgruppe, man havde tiltænkt, fordi det er nødvendigt, hvis der skal komme lyttere, hver det, jeg sagde om DAB før, om så ikke hele grundlaget for sendetilladelsen er væk, og udbuddet derfor nødvendigvis må gå om, hvis vi vil yde de bydere, der tabte udbuddet, en lille smule retssikkerhed, og en lille smule tro på, at der er et retssystem, som fungerer, også ved udbud af radiokanaler. Ministeren, værsgo. Tak for det. Jeg har ret stor respekt for den samlede erfaring og viden, både på jura og på medieforhold, på spørgernes side af bordet. Og der er også noget erfaring fra blandt andet nogle reading rooms, hvor jeg ikke har været til stede. Med det sagt, så er det en fælles politisk vedtaget lov, der gør, at det her det ligger hos et radio-tv-nævn. I forhold til hele processen omkring udbuddet og det daværende nævns afgørelse, så har Rigsrevisionen jo været indover og har konkluderet, at det daværende radio- og tv-nævn i al væsentlighed fulgte de forvaltningsmæssige eller forvaltningsretlige regler, radiofjernsynsloven og udbudsbekendtgørelsen. Jeg er klar over, at der var stor utilfredshed med det daværende nævn for jer, der sad som en del af processen. Jeg kan også konstatere, at der efterfølgende under den her regering er ændret i både radio- og fjernsynsloven, og at nævnet er udvidet med mediefaglige kompetencer. Og jeg vil godt gentage, ligesom jeg også startede med at sige, at jeg har stor tillid til det nævn, vi har i dag. Jeg ved godt, det ikke er det, spørgeren spørger til, men bare nu, hvor vi lige er inde og beklikke forskellige ting, så bare jeg kan konstatere, at vi har et,
en radiofjernsynslov, der dikterer et armslængde ud til et nævn. Vi har en proces, der er gennemgået af Rigsrevisionen, og så har vi efterfølgende nogle justeringer af det nuværende nævn, som jeg mener er kompetente. Og i forhold til hele diskussionen omkring tilbagebetalingskrav og hvad vi gør nu, så vil jeg som sagt meget gerne skabe rum for endnu en drøftelse med nævnets formand, hvis det ønskes. Jens Rode for en opfølgning. Ja, det var i hvert fald et ikke svar, kan man sige. Og måske er det bare sådan, at det må være kvad lige den proces, vi står i nu. Men jeg har ikke, jeg skal understrege, jeg har jo ikke noget grundlag overhovedet for at beklikke det nuværende radio-tv-nævns kompetencer eller upartiskhed eller sådan noget der. Men jeg mener, der er et grundlag for at diskutere den beslutning, i hvert fald fagligt, som det tidligere radio-tv-nævn traf på helt objektive kriterier, altså en kritik på helt objektive kriterier, kvad at det er fuldstændig uomgængeligt, at der ikke er nogen unge mennesker, der lytter til DAB-radio, og at man vælger en ung målgruppe til DAB. Det er jo der, det hele går galt. Uanset hvordan radioerne så, altså de kan lave nok så mange fantastiske programmer på Radio Loud, og opfylde hele spektret af krav. De vil aldrig nogensinde i deres målgruppe få nogle lyttere på DAB. Og det var et DAB-udbud, vi lavede. Det var ikke et Podimo, det var ikke podcast, det var ikke alle mulige andre platforme. Det var et DAB-udbud, vi lavede. Og alene det gør jo, at afgørelsen var faglig grotesk. Grotesk! Andet er der ikke at sige til det, og det står vi også bedst ved at erkende. Og så konstaterer vi så, det kunne vi ikke gøre noget ved. Nu har vi så i meget, meget lang tid konstateret, at forudsigelserne holdt stik. Der vil ikke være nogen lyttere. Og vi betaler 64 millioner kroner, er det ikke sådan, det er, årligt til ingenting. Jo, til nogen, der sidder og laver radio for sig selv. Det er næsten ligesom P1 i gamle dage. Det er jo et ansvar, som vi i sidste ende sidder med, minister. Så det er den ene del. Men den anden del er, at vi politisk også er nødt til at forholde os til, at de mennesker, som deltager i udbud, må kunne påberåbe sig en retssikkerhed. Og nu er, som jeg sagde før, jo hele grundlaget, altså hvis jeg sad i People's Press og så på det, der foregår nu, hvor man så vil synland have en anden målgruppe, man tager det gamle navn 24-7, og hele ejerkredsen, der søgte om sendetilladelsen, de er væk. Så vil jeg godt nok sidde med en mærkelig smag i munden. Vil ministeren ikke også det i deres sted? Det får ministeren mulighed for at svare på. Værsgo, minister. Og tak for det, og beklager, at der faktisk lige var en del af spørgerens første spørgsmål, som ikke blev besvaret netop det fremadrettede i forhold til lige præcis hele den her transformation, som der lægges op til. Her kan jeg konstatere, at det også er noget, Radio-TV-nævnet har et skarpt øje på, og som de behandler på et møde den 4. november. Så det er der heller ikke. Alt det her er jo i proces, og de er blevet bedt om en redegørelse for, hvad det der det går ud på, og hvad planerne er. Og så skal det selvfølgelig forelægges radio-tv-nævnet ud fra de gældende rammer, der ligger. Og så er det rigtigt, så var det jo en politisk beslutning, at det skulle være DAB-udbud. Det betyder jo også, at det kan høres på internettet og i biler og sådan noget, så nu tror jeg heller ikke, vi skal gøre DAB mere utilgængeligt, end det er. Men helt grundlæggende, så er der et politisk ansvar i at følge den her sag og diskutere den. Jeg mener også, der er et politisk ansvar i at overholde armslængden, og jeg vil godt understrege, at det er ikke synd for mig som minister, som spørgeren lige lægger ud med at sige. Det mener jeg faktisk ikke, at man kan tillade sig at sige, når man har et vigtigt ansvar på vegne af et land og på vegne af en bunke skattekroner, som ikke er 64, men 69 millioner kroner. Bare for at træde den endnu længere ud. Men som sagt, så er der blik for, hvordan den her konstruktion kan formes fremadrettet i forhold til de planer, der er meldt ud. Og det er der bedt om en redegørelse for, og det behandles på et møde 4. november. Så blev det Søren Søndergaard på Teams, som hægter sig på nu. Er du på, Søren? Ja, tak. Værsgo. Tak for mig. Og må jeg ikke godt starte med at
at sige tak til ministeren og rose ministeren. Altså, jeg synes at ministeren gør det godt i sit forsvar for armslængdeprincippet. Og selvfølgelig har armslængdeprincippet absolut intet at gøre med, at man ikke kan træffe beslutning om at bevilge nogle penge til Danmarks Radio, hvis de ønsker det. Altså hvis Danmarks Radio har et ønske om at få nogle penge, så kan man selvfølgelig bevilge. Det er jo intet med armslængde at gøre. Så heller ikke der har ministeren noget problem. Men ministeren gør det rigtig godt ved at fastholde armslængdeprincippet her. Og regeringen, ikke ministeren personligt, men regeringen har også stor ære af, at man ændrede radio-tv-loven, og man fik nedsat et radio-tv-nævn, som i modsætning til det, der eksisterede før, er deres opgave voksen. Og derfor lige præcis, fordi de er deres opgave voksen, også skal have tid til at arbejde tingene igennem. Og derfor synes jeg, det er helt rigtigt, at ministeren ikke går ind i alt det, som netop nu er i proces i radio-tv-nævnet. Og hvor vi venter på, at radio-tv-nævnet kommer med nogle konklusioner. Så kan vi politisk forholde os til de konklusioner, ikke for at ændre dem, men for at ændre lovgivningen, hvis vi synes det. Men der skal være tid til, at radio-tv-nævnet færdiggør det arbejde, de er i gang med, både omkring fortiden og omkring fremtiden. Men når det så er sagt, så er der alligevel et udstående her. Fordi når man ser på den skandale, som Radio Loud har været, takket være blandt andet det tidligere radio-tv-nævn, nedsat af den tidligere regering. Når man ser på den skandale, det har været i forhold til alle de ting, de ikke har gjort, så kan man jo ikke lade være med at spørge, hvad er pengene så gået til? Altså, en ting er, at man siger, at man vil ansætte en komiker og ikke ansætter en komiker. Det ville kunne man leve med, hvis man så havde ansat en astronaut. Men man har ikke ansat en astronaut. En ting er, at man siger, at man vil gøre det. Okay, så gjorde man ikke det, så gjorde man noget andet. Man har ikke gjort noget andet. Og spørgsmålet rejser sig, hvor er pengene blevet af? Og det er jo, altså radio-tv-nævnets opgave er jo sådan set ikke det. Altså det er jo at vurdere, om sendetilladelsen er blevet overholdt og så videre. De er i gang med det. Men der er jo altså et større problem, der hedder, hvad pokker er der sket med alle de penge, som er proppet ind i Radio Loud? Ministeren behøver sikkert svare på det nu, men jeg synes, ministeren virkelig skulle overveje, om ikke ministeren skulle indkalde til en samtale over i ministeriet, hvor vi kunne prøve at tage en snak om, hvordan vi forholder os til det problem. Fordi jeg synes, det er dybt utilfredsstillende, at det ser ud som om, det kan være, at man tager fejl, men det ser ud som om, at der er forsvundet penge til nogle projekter, som rent faktisk ikke er blevet gennemført. Det synes jeg er meget utilfredsstillende. Og i alle andre sammenhænge, der vil vi gøre noget ved det. Så det synes jeg, ministeren skal overveje. Så vil jeg godt lige komme med en bemærkning mere, nemlig om det der med lyttertallet. Fordi jeg vil ikke, altså jeg må indrømme, jeg synes, ministeren skal passe på med at køre for meget med på det med lyttertallet. Fordi det er en svær diskussion, som jeg er helt enig i, vi skal have i forbindelse med medieforhandlingerne, men den er bare ikke enkelt at afklare. 24/7 havde på FM-båndet i de første år lige godt 100.000 lyttere. Det var langt under, hvad de selv satte som målsætning. Det tog relativt lang tid for dem at komme op på det, der var deres målsætning, nemlig 500.000. Og det var jo rigtig godt, at de gjorde det, men det tog noget tid, fordi hvis du laver noget nyt, og især hvis du laver noget eksperimenterende, så kan det godt tage noget tid. Så det er ikke så enkelt, hvordan man fastsætter det lyttertal. Og derfor så synes jeg, at det er en diskussion, vi skal have, men vi skal være meget påpasselige med at melde nogle bombastiske lyttertal ud, som betingelser for, at man ikke tager sendetilladelsen fra folk. Folk kan jo godt være i gang med en eller anden proces, der bare tager noget tid. Men det er jo noget, vi får mulighed for at vende tilbage i forbindelse med medieforhandlingerne. Men altså, mit spørgsmål grundlæggende til ministeren, det er, vil ministeren ikke invitere til et møde, hvor vi kan prøve at diskutere, hvad gør vi i forhold til, at der er bevilget en masse penge, som det er ret svært at se, hvad præcis egentlig er blevet brugt til. Tak. Værsgo, minister. Tak for både bemærkninger og spørgsmål til hr. Søren Søndergaard. Jeg deler betragtningen omkring, at lyttertal ikke er så sort-hvidt. Jeg konstaterer, at i den situation, vi er i lige nu, så virker det en smule grotesk, at det ikke vægter
når vi sidder og kigger ned i det, og det er jo så en politisk beslutning, der ligger til grund for det. Men jeg har da også noteret mig, at den radio, som vi var mange, der endte med at være glade for at lytte til, nemlig 24-7, startede ud med meget lavere tal. Og der er jo også en grund til, at nogle af de her udbud ofte løber over en række år, fordi det tager tid at skabe noget nyt. Men selvfølgelig, når man bruger 69 millioner kroner om året på noget, så skulle der gerne være nogen, der lyttede til det. Og det er bare min grundlæggende konstatering. Og så i øvrigt, i forhold til om og hvordan vi laver de her udbud i fremtiden, synes jeg som sagt, det er noget, vi fortjener at bruge noget tid på at drøfte i ordførerkredsen. Jeg synes, det er oplagt, at vi har det med inden, når vi skal forhandle medieforhandlinger lige om lidt. Og så bare en tilgengivelse af, at jeg drøfter meget gerne de her ting, når det giver mening, at det er en politisk drøftelse. Men som sagt, så faciliterer jeg også meget gerne møder med Radio- og TV-nævnets formand, når det er der, kompetencen ligger. Tak for det. Så kom vi igennem de fire, som havde meldt sig inden jeg bad om ordet, så derfor så er det så mig selv nu. Men jeg skal lige sige, at Jan E. Jørgensen bliver den næste, Kasper Sandkær, Lars Bøje Mathisen og Jens Rode. Og undskyld, Morten, du stod der. Jeg har bare kun skrevet Morten. Så du er efter Jan E. Jørgensen. Jeg vil bare stille det spørgsmål til ministeren, at jeg har jo siddet og lyttet, og også til oplægget, der kom, og jeg er optaget sådan mest af pengene. Og jeg synes, der er mange andre ting, som er godt, man kredser om, men det er pengene, jeg interesserer mig noget for. Fordi, så vidt jeg husker, så siger ministeransvarighedsloven jo meget tydeligt, at minister kun må anvende midler, hvis der er en lovhjemmel til det. Og det vil sige, at man skal ind og finde i loven, om det er sådan, at man må anvende penge på noget af det, man har tænkt sig. Og hvis ikke man kan finde et ophæng, så kan man ikke gøre det. Her der er man jo i den situation, som jeg hørte, at man konstaterer sådan set, at man har ikke fået det, man har bestilt. Man har altså ikke lov til at afholde udgifter, fordi man får ikke den vare, som man, da man fik det vedtaget, stillede Folketinget i udsigt, at de ville få den her vare, hvis de betalte så mange penge. Pengene har de fået, men varen er udblevet. Og det efterlader os, synes jeg, i det spørgsmål, hvor er der ophæng til, at et nævn kan sige, jamen vi har sådan udviklet en præcedens for, at selvom vi ikke får det, som vi har bestilt, så vil vi alligevel ikke gøre anskrig mod det. Jeg kan sige, havde det nu været, hvad jeg selv har oplevet, et vejdirektorat eller sådan noget, så ville man med det samme have sagt, eftersom man ikke har fået den vare, som vi har bestilt, så idømmes du nu dagbøder, og det starter ind til, at vi har fået det, vi har bestilt. Det her er jo fuldstændig sammenligneligt, og derfor vil jeg gerne vide, hvor står det henne, at man kan have et ophæng til at sige, vi udvikler en præcedens, der hedder, at selvom vi ikke får det, som vi har brugt skatteydernes penge på, så agter vi alligevel lidt at reagere på det. Altså, vi tager ingen konsekvens på det. Hvor har TV-radionævnet, hvor har det ophæng henne? Det er bare fordi, jeg er meget interesseret i det, fordi jeg kender jo mange, der er kommet til at afhente nogle ting, som de nok ikke skulle have gjort, fordi efterfølgende blev det svært at finde det i loven, at penge, der var til det. Altså, jeg kan godt nævne en lille stribe. Vi har simpelthen også haft kulturminister, som mener i hvert fald, at nogen mente i hvert fald, at det var det. Men det er slet ikke det er mit ærne. Jeg er bare ærne i, hvor er ophænget? For det interesserer mig simpelthen i forhold til ministeransvarighedsloven og i forhold til så mange andre sager. Ministeren, værsgo. Mange tak, formand. Jeg vil godt understrege, at jeg vægter ministeransvarsloven uhyre højt og har ingen intentioner om at bryde den. Jeg vil godt svare skriftligt på den helt konkrete lovhjemmel, men jeg mener faktisk, det bør understreges i forhold til spørgerens spørgsmål, at det er jo ikke sådan, at vi har konstateret, at vi har ikke fået varen, som det bliver sagt, og så har det hverken nogen reaktion eller nogen konsekvens. Altså, det har jo netop haft en reaktion og en konsekvens. Og vi har et radio-tv-nævn, der har været ude med kras kritik, og som har givet meget kort frist til at rette op på ting, og som følger det tæt. Så jeg mener faktisk, at der er både en reaktion og en konsekvens, men det er jo ifølge selv samme lovhjemmel, at vi har lagt kompetencen et andet sted end hos os selv. Det mener jeg er klogt, men det er jo der, kompetencen er, og det er derfor,
at det, vi må konstatere i dag, det er, at der er en reaktion, og der er en konsekvens, hvis man ikke lever op til det, der er blevet lovet. Det er bare ikke os, der har kompetencen. Tak for svaret fra ministeren. Jeg vil sådan set bare spørge ministeren, om ministeren er enig med mig i, at uanset hvor man lægger armslængdeprincipper og kompetencer og alt muligt andet, så er der kun ét sted til sidst, der har ansvaret for forbruget af pengene, og det er ministeren. Det kan jeg bekræfte. Så går vi videre, og den næste, der beder om ordet, er Janne Jørgensen. No, tak for det. Jeg var et kort øjeblik bekymret for, at Jens Rode ville nævne sin optræden med Car Park North-sangen Transparent and Glass-like, da han fortalte om den største medieskandale i nyere tid. Men der var en, der var muligt en, der overgik. Jeg vandt. Ja, og samlede 260.000 kroner ind til Kræftens Bekæmpelse. Ja. Så det er vel ikke nogen skandale. Det er sandt, at hvad Jens Rode siger, så må han ikke afbryde spørgeren. Skandalen var jo, at du vandt, Jens, ikke? Altså. Nå, pjat. Det er jo selvfølgelig en alvorlig sag, vi er samlet om her i dag. Og jeg har det jo sådan, at da jeg første gang hørte, at der ikke var stillet krav i udbuddet om, at der skulle være nogen, der rent faktisk hørte radioen, så tænker jeg, hvordan i alverden kan det lade sig gøre? Altså, det svarer til at købe en bil, og så siger bilforhandleren til dig bagefter, nå, den skulle kunne køre. Jamen, okay, det havde vi jo ikke aftalt. Altså, det er jo noget, man et eller andet sted regner som en selvfølge, at der er lytter på en radiostation, for er der ikke nogen, der lytter på en radiostation, så er det vel dybest set ikke en radiostation, så er det jo bare nogen, der sidder og snakker med sig selv. Så det, jeg vil spørge til, det er, fordi jeg deltog jo ikke i de forhandlinger dengang. Er der nogen forklaring på, hvorfor man ikke dengang fra Kulturministeriets side, som jo var altså koncipist på de her aftaler, altså hvorfor man ikke havde stillet et krav om i hvert fald et eller andet antal lyttere. Jeg er med på, at radioen jo ikke nødvendigvis skal have nogle voldsomt høje lyttertal, men dog så mange lyttere i hvert fald, at man kan måle det. Altså, er der nogen forklaring på, hvorfor det ikke blev nedskrevet? Det var mit ene spørgsmål. Det andet spørgsmål, det er, nu kan vi jo se, at der er nogle spændende ændringer på radiostationen, ændringer i ejerkredsen, ændringer i navnet, formentlig også ændringer i konceptet, og forhåbentlig også ændringer i lyttetallet, altså at rent faktisk nogen begynder at høre radioen. Det ville jeg jo synes var utroligt positivt, for jeg vil hellere smide skattekroner efter en radio, som der rent faktisk nogen, der hører, end en radio, som der ikke er nogen, der hører. Men der er jo så nogen nu ude og sige, at havde vi vidst, at man kunne byde ind på det, som det nu ser ud til at blive ændret til, så vil vi også have budt. Og det lyder jo så i mine ører som en sag for klagenævnet for udbud. Og derfor vil jeg spørge, er der mulighed for, at man kan påklage udbuddet, kræve, at det går om til klagenævnet for udbud, eller kan man ikke? Ministeren, værsgo. Mange tak. I forhold til det sidste og i forhold til de helt konkrete klagemuligheder, vil jeg godt have lov at svare på skrift, så vi får det, som det står. I forhold til lyttertal, jamen jeg sad der heller ikke, men som jeg har fået processen og forløbet gengivet, så var det simpelthen ikke en del af de politiske drøftelser, hverken hos den tidligere regering eller hos den regering, jeg selv er en del af. Og måske skyldes det, at der ikke var nogen, der havde fantasi til at forestille sig den her situation. Måske skyldes det, at man faktisk i store træk genbrugte grundlaget fra både 24/7 og Radio 4, som jo ikke viste sig at føre til det samme. Og jeg skal ikke kunne sige, hvorfor det ikke var en del af de politiske drøftelser, men jeg antager, at når det ikke var en del af embedsværkets arbejde, så er det fordi, det heller ikke var en del af de politiske drøftelser. Men som sagt, så var jeg der ikke, og du spørger til en politisk proces, hvor der er andre, der er mere vidne, fordi I faktisk har siddet i lokalet. Morten Messerschmidt, værsgo. Ja,
Eller også, hvis jeg må tillade mig at sige det åbenlyst, så undervurderede man simpelthen inkompetencen bag de folk, som bød ind og af urensagelige årsager endte med at vinde. Altså, det er jo rigtigt, som Søndergaard nævner, at også 24-7 i begyndelsen havde lave lyttertal med. Bare lige som en lille replik til det sige, altså vi taler om lyttertal så lave, at de er umålelige. Altså man har ikke teknologi, der muliggør, at man kan finde ud af, hvor mange der lytter. Det tror jeg dog, at 24-7 aldrig nogensinde leverede. Og man får jo sådan mindelser af sådan en udsendelse, jeg kan huske fra Yes Minister, hvor Sir Humphrey viser ministeren det mest fantastiske og veldrevne hospital i Storbritannien, som udmærker sig ved ingen patienter at have. Men der er til gengæld hverken klager, og det har den højeste effektivitet, og det hele er fantastisk. Det er jo Radio Loud. Men det, jeg egentlig gerne vil vende tilbage til, det er det, Søndergaard nævnte, er, hvor er pengene egentlig gået hen? Bare en helt konkret sag, altså om det her med den måde, som Louds hjemmeside og app er blevet udviklet på. Ikke? Der står i sendetilladelsen, at den skal designes primært med den hensigt at understøtte og udvikle interaktion med lytterne. Det er appen. Og at hjemmesiden skal indeholde en radioprogramoversigt, hvor brugerne vil få mulighed for at navigere i sendefladen, læse om programmerne, høre tidligere udsendelser og interagere med værterne. Altså, man kan ikke interagere på appen. Jeg har holdt den op lige før. Man kan høre radioen, og så kan man finde de gamle programmer som podcast. Det vil sige, at interaktionskravet er ikke efterlevet. Og ser man på hjemmesiden, så er kravene heller ikke efterlevet. Og det bemærkelsesværdige er jo, at man kan i hvert fald ikke beskylde de folk, der har lavet det for, ikke at kende kravene. Fordi det er jo de samme mennesker, som sidder i Louds bestyrelse. Altså, de har siddet i et bestyrelseslokale, sikkert lidt færre mennesker, end vi gør her. Og så har de sagt, okay, vi har lovet at lave en hjemmeside og en app. Er der nogen, der har mulighed for det? Så er der nogen, der har rakt hånden i vejret, som har ejet et firma, der hedder Uptime IT. Og så, den klarer vi. Og det kan man jo godt gøre, hvis man gør det for sin egen penge. Men som Søndergaard gør meget ud af, og også formanden, så er det her jo skatteydernes penge. Og derfor synes jeg egentlig, det ville være rart, om ministeren ville give tilsagn om, at vi har brug for at få lavet en ekspertundersøgelse, eller i hvert fald en tilbundsgående undersøgelse af, hvad der egentlig er sket de her halvanden år med de 100 millioner kroner, som er blevet sendt til Radio Loud. Om det skal være en granskning af regnskaberne, om det skal være en politimæssig undersøgelse, om det skal være en revisorundersøgelse. Det er jeg sådan set helt åben over for. Men jeg vil gerne have ministeren til at bekræfte i dag, at der kommer en undersøgelse, ud over de rent sådan, hvad kan man sige, sådan programmæssige forhold, som jo public service-redegørelsen den skitserer. Der ser man jo bare på, hvad har de sendt, og hvad har de lovet. Men man ser jo ikke på, er der for eksempel sket overbetaling til de her venner, der sidder i bestyrelsen for de produkter, som er så ikke lever op til kravene. Når man for eksempel også kan læse, altså i sendtilladelsen, der står der om satireafsnittet, at det skal, citat, tage ugens begivenheder under kærlig behandling, citat slut. Og der er den største joke jo så i virkeligheden, at det kun er 25 og 39 uger, der så bliver live. Altså det er jo meget svært for skudt at tage en uge op under kærlig behandling, synes jeg. Det er jo givetvis billigere at producere 4 udsendelser i rap, og så sende den, end det er at skulle have folk til at stå og sende live og line gæster op og så videre, så videre. Altså, den besparelse, den bør jo komme skatteyderne til gunst, og ikke ejerkredsen bag Loud, fordi de ikke leverede det, de har lovet. Så altså en undersøgelse af, hvad er der egentlig sket, og er de her penge gået i forkerte retninger? Ministeren, hvis... Det er... jo, når man læser, og det gjorde spørgeren jo indledningsvis, rapporten fra Radio-TV-nævnet, så er der ingen tvivl om, at man ikke har levet op til det, man har lovet. Nu er der så en proces i forhold til at komme til bunds i, hvad der er sket. De har fået nogle korte frister til at byde ind, både i forhold til tilbageskuende, men jo også fremadrettet. Og Radio-TV-nævnet er i proces med begge dele. Jeg vil meget gerne
både bede Radio TV-nævnet om at kommentere og komme med en redegørelse på det, der efterspørges. Men jeg vil også meget gerne, som jeg siger, facilitere et møde. Jeg mener, det er den vej rundt, det skal gå til, især midt i processen, hvor jeg mener, man som minister skal være meget varsom med at gå ind og prøve at træde ind over grænsen til, hvad der er kompetencen hos mig, og hvad der er kompetencen hos nævnet. Midt i en proces, hvor der er kritik, der er proces, og der er efterspurgt en genopretning af tingene. Så er det Kasper Sandkær, værsgo. Tak for det. Det er jo bare de her samråd er jo det er jo sådan et meget låst format. Og nogle gange så har jeg sådan tænker, kunne vi dog engang mellem prøve at vende om, og så kunne man få lov at stille en masse spørgsmål til dem, der stiller spørgsmålene, fordi i virkeligheden ville det mest interessante jo være at sætte dem, der indgik det tidligere medieforlig, op i stolen og stille nogle spørgsmål til dem om, hvad var dog overvejelserne dengang. Det synes jeg, der kunne have været interessant. Det har vi så ikke formatet til, og derfor bliver den nuværende minister jo så sådan lidt et medie for selvrentagelse hos det tidligere flertal, og for den beslutning, de traf dengang om både det eksisterende udbud og et nyt DAB-udbud. Men jeg synes, der kunne have været mange interessante spørgsmål at stille. Nå, men når det er sagt, så synes jeg da, at det her er jo en sag, der hele tiden skrider fremad, og det er jo godt at konstatere, at Radio-TV-nævnet og det nye nævn også er mere offentlige, er mere tilgængelige, er mere gennemsigtige omkring tingene. Det er der ingen tvivl om, at vi trængte til. Jeg synes også rigtig godt, at ministeren også signalerer en åbenhed til at facilitere både dialog og oplyse sagen yderligere, fordi der er jo ingen tvivl om, det er der en sag, hvor der er mange spørgsmål at stille. Og bare apropos spørgsmål at stille, fordi det er jo bare ikke lige til, når det er, at vi diskuterer medier. For det er jo netop ikke som at diskutere veje, som formanden var inde på før, fordi det kan man ikke sammenligne. I demokrati har medier jo også en særstilling. Og det gør jo, at det er en meget svær balance, som vi alle sammen bevæger os på, når vi har den her diskussion. Og jeg synes, det ville være svært at forestille sig et samråd, hvor at spørgsmålene gik til ministeren på, hvad ministeren mente om TV-avisen i går, eller mente om antallet af sider i dagens Berlinske, mente om, hvilke debatindlæg politikken har bragt i dag, eller hvordan layoutet er på Jyske Vestkystens forside. Det ville være meget svært at forestille sig et samråd, hvor at afhængig af ministerens svar på de spørgsmål, vi så vil bede ministeren om at forholde sig til, hvad ministeren så mente, det måtte have konsekvens for mediestøtte, eller for DR's budget, eller for alt muligt andet. Og det er jo bare for at sige, derfor er det jo ikke som at diskutere veje. Fordi medier har en særstilling i et demokrati, og det er jo derfor, vi har den konstruktion med et radio-tv-nævn, som jo netop er sat i verden for, på vegne af fællesskabet, at varetage det tilsyn, den kontrol med udbud. Og jeg synes bare, det er glædeligt at konstatere, og det synes jeg egentlig er sådan lidt underligt, at det ikke fylder mere i dag, også fra dem, der har stillet spørgsmål indtil videre, at det er jo sådan set bare glædeligt at konstatere, at radio-tv-nævnet jo gør deres arbejde. De har udtrykt en kritik af de forhold, der jo helt åbenlyst er at kritisere. De har bedt om redegørelse, de har bedt om yderligere oplysninger, de har bedt om en plan, de følger sagen til dørs. Og det synes jeg, at der er grund til at glæde sig over, fordi det betyder jo, at den lovændring, vi også lavede i fællesskab af loven omkring Radio-TV-nævnet, jo også virker til at have haft en effekt, fordi vi har fået nogle nye kompetencer ind i nævnet. Nå, så det vil jeg i virkeligheden bare spørge ministeren, om ministeren ikke er enig i, at det jo faktisk virker til, at Radio-TV-nævnet har anlagt en anden stil, og at det jo sådan set er glædeligt at konstatere, fordi der bestemt er mange spørgsmål også at stille i den her sag. Tak. Jeg får lyst til at sige, at når man har været herinde i mange år, for mit tilfælde kun 27, så er det i grunden utroligt, så lidt det forandrer sig, alt efter hvem der er i regeringen og hvem der er i opposition. Det er nøjagtigt det samme billede, der kommer hver gang. Det er også noget tryghed i. Så nu har ministeren ordet. Værsgo. Tusind tak, formand. Jeg vil så grundlæggende sige, at jeg synes også, der er noget tryghed i, at uanset om vi så skulle bytte plads som en dristig ordfører lige starter ud med at sige, det vil jeg nu synes, vi bare skulle lade være med. Selvom Jan E. han virkede til at være meget ivrig. når vi har en lov, der fastlægger et armslængde, så har vi også en minister, der overholder den armslængde. Og det har jeg sådan set en forventning om, at man vil gøre, uanset hvad farve man havde, når man sidder her. Og så vil jeg godt kreditere, og det er jo ikke mig,
det er jeg. Den samlede skare, der netop har lavet nogle virkelig fornuftige ændringer af loven, som spørgeren også er inde på. Det mener jeg har været fornuftigt. Og jeg mener også, at det at have fået et radio-tv-nævn, der i højere grad deltager i debatten, også gør det uhyre meget nemmere faktisk at overholde den armslængde. Fordi det er klart, at når vi har så kras kritik som det, vi har på bordet, så vil folk også gerne have nogle svar. Fordi vi kunne også have fået alt muligt andet for de penge. Eller der var nogle andre, der kunne have lavet radio for de penge. Så når der ligger så kras en kritik, vil man også gerne have svar. Og når det ikke er et ministeransvar, så er der brug for, at der er nogle andre, der tager de svar. Og det er også derfor, at jeg glæder mig over, at vi har et radio-tv-nævn, der faktisk tager det ansvar på sig, og som også stiller op. Og det er jo også det, der gør, at jeg både kan sige til spørgerne i dag, at der er mulighed for at bede om uddybende redegørelser fra radio-tv-nævnet og få uddybende samtaler med dem. Og det mener jeg sådan set er en god og farbar vej frem. Så er det Lars Bøje Mathiesen. Tak for det. To spørgsmål. Nu bringer ministeren så armlængdesprincippet op igen. Og det handler jo ikke om, at man bare skulle tilgive Danmarks Radio nogle flere midler. Det handler om, at man specifikt gik ind og sagde, hvad det er at skulle bruge de midler, som de så fik på. Så det er jo et fuldstændigt brud med armlængdesprincippet, det man har gjort på Danmarks Radio. Man har givet energi og siger, at I kan få nogle penge, men I skal bruge dem på de her to kanaler. Og så siger man, jamen det, siger ministeren, jamen det er undtagelsen, og det er altså noget, man ikke gør. Og derfor er mit første spørgsmål, om ministeren så kan forklare og redegøre, hvorfor på finansloven i 2020, at man vælger fra regeringens side og dem, man har parlamentarisk grundlag med, at give 4 millioner kroner specifikt til, som der står her, det uafhængige journalistiske medie, Danwatch. Så er det vel også et brud med armslængdeprincippet. Og så kan man jo ikke længere bare sige, at det er undtagelse, men der går man også specifikt ind og giver penge til et specifikt medie. Så er spørgsmålet jo så, er det så en tendens, som man siger, jamen det er okay på finansloven at gå ind og sige, vi vil gerne give de medier, vi vil gerne give de her medier. Det er okay at gå ind og tage nogle midler, og så går også helt ned på programniveau, som man har gjort på den her. Så det ene spørgsmål er, det her armslængdeprincip, som man nu igen over for radio-tv-nævnet gerne vil sætte foran sig, og man ikke bryder det, når man reelt set finder det belejligt. Det andet spørgsmål går på. Når man nu siger, at det skal være, og man vil fremføre det her armslængdeprincip, og det skal være radio-tv-nævnet, så er mit spørgsmål, hvad er det for noget krav, som der er til radio-tv-nævnet, for det, der er sket førhen? Altså, follow the money. Fordi jeg hører meget med, at radio-tv-nævnet flot har sat nogle krav op omkring, hvad man skal gøre fremadrettet, og de skal komme med en redegørelse for din og datten. Men er der ikke noget lovhjemmel til, at ministeren går ind og siger, jeg vil som regering have en redegørelse for de her mennesker om, hvordan alle danskernes skattekroner er brugt. Og det kan man ikke bare som ansvar lægge over til et radio-tv-nævn, som har fået en lang andre ansvarsområder. Men hvordan borgernes skattekroner er blevet brugt, har man fået produktet, som man har betalt for, det er vel en ministers ansvar, og ikke et radio-tv-nævn. For radio-tv-nævnet står ikke til ansvar over for borgerne. Men det håber jeg så sandelig, at regeringen mener, at de gør. Minister. Tak for det. Om der et eller andet sted skulle ligge en lovhjemmel til, at jeg kan kræve den redegørelse, tør jeg simpelthen ikke svare på. Så må det blive et juridisk skriftligt svar. Men jeg vil godt understrege, at jeg mener, at det vil være uklogt i den nuværende situation, uagtet om jeg har lovhjemmel eller ej, at gå ind og overrule et radio-tv-nævn, der er på sagen. Og det har jeg ikke tænkt mig at gøre, fordi jeg mener sådan set, at det er klogt og godt, at vi har en lov vedtaget i det danske folketing, der lægger den kompetence et andet sted end hos ministeren. Så er det Jens Rude, der ved om ordet. Jens Rude, der ved om ordet. Ja, tak. Jeg ved ikke, om jeg er helt enig med ministeren, når ministeren siger, at der er lavet en kort tidsfrist. Altså en kort tidsfrist til at rette op på noget, som har været diskuteret og kritiseret igennem lang tid, frem til februar. Det ved jeg ikke. Jeg ved heller ikke helt, hvad det er, ministeren mener, når hun siger, at der er en konsekvens. Fordi hvad er så den konsekvens? Det ved vi jo ikke ret beset. Men jeg er enig, at det kan være ganske klogt lige at afvente og se, hvad
hvad nævnet gør, inden vi sådan tager politisk stilling. Men det ændrer jo ikke ved, at vi er nødt til at have en principiel diskussion af det her. Nu har det jo altid sin egen skønhed, når regeringsordfører, de tager ordet for at stille støttespørgsmål til ministeren. Det har jeg aldrig helt forstået. Jeg kan huske, hvis vi gjorde det over for Anders Fogh Rasmussen, da han var statsminister, så blev han rasende, fordi han synes, det var pinligt. Og de tager jo nye højder, når Kasper Sandkær begynder at sammenligne det her med Berlingske Tidende og andre medier i det her land. Altså, der er jo tale om et udbud. Vi har lavet et udbud. Vi har truffet en beslutning om et udbud. Og nej, det var ikke den tidligere regering, der traf en beslutning om dette udbud. Det er den siddende regering, der har det ansvar. Jeg sad selv med i forhandlingerne. Og der er jo en grund til, at vi ikke har taget det med lyttertallene ind. Det er fordi, hvad skal man måle det på? Er det reach? Altså ugentlig lyttertal? Er det kendskab? Er det share? Det eneste interessante lyttertal, der er, det er jo faktisk sharen. Altså, hvor lang tid lytter folk rent faktisk, når de så kommer ind? Fordi hvis de kommer ind på radioen, og de slukker med det samme, så er der ikke meget sjov i det. Så det er en meget, meget kompliceret affære, og det måler man jo ikke på alle de andre platforme. Man måler det på DAB, og man måler det på FM. Og det er jo så også en af udfordringerne. Derfor er det meget vanskeligt at lave udbudskrav om lyttertal, og det er derfor, vi har valgt det fra. I mit hoved har det i hvert fald været helt bevidst, fordi det kan man simpelthen ikke beskrive, hvad lyttertallet skal være. Og man må også i retfærdighedens navn sige, at du kan ikke sammenligne lyttertal på DAB med lyttertal på FM. Men derfor må man stadigvæk kunne forvente, at der måles, kunne måles lyttertal, og at en radiostation, der trods alt kan høres i hele landet, er lidt større end Radio Max og Radio Limfjord, som har meget begrænset frekvensudbredning. Og vi bruger så mange penge på det. Det er bare lige for at sætte den der principielle ting op. Det, jeg gerne vil høre, som jeg ikke rigtig har hørt fra ministeren, det er, om ministeren kan se det rimelige i, at der er nogen i branchen, og vi har også nogle politikere, der synes, at der kunne være en vis rimelighed i, at man lader et udbud gå om, hvis pengene ikke er brugt efter forskrifterne, programmerne ikke lever op til sendetilladelsen og det, man har lovet i ansøgningen. Navnet ændres til et tidligere navn, som under en anden ejer søgte om sendetilladelsen. Og man dermed jo fundamentalt ændrer hele billedet af, hvad det er for en kanal. Hvis målgruppen ændres i forhold til sendetilladelsen, forskrifterne, formålet, og hvis hele ejerkredsen er væk, er det jo hele fem ting på en gang. Det er jo ret voldsomt i forhold til, hvad det er, der er udstedt en sendetilladelse til, og hvad man har vurderet skal vinde, altså i det gamle radio, skal vinde det her udbud. Altså det er jo bare lige, ministeren skal jo ikke tage stilling til det, men det er jo bare sådan, altså på nuværende tidspunkt i hvert fald. Men man kan jo ikke fortænke nogen i at sidde ude i branchen og sige, hold da op, der er godt nok nogen, der har taget en vis lægemestel på os i det her. Ja, tak. Mange tak. Det første spørgsmål, ja, det var den her regering, der satte det endelige punktum for det her udbud. Men det var i virkeligheden den her regering, der tog en beslutning om fuldstændig at videreføre, hvad der var lagt an fra den tidligere regering, bortset fra et enkelt element, nemlig muligheden for at have reklamer. Og ellers så er det en til en videreført, som jeg i hvert fald kan læse mig ned i tingene. Det er ikke det samme som, at vi ikke kunne have sagt, jamen vi vil ikke udbyde det, men det ville vi jo gerne. Altså, der var et ønske om, at præcis ligesom hos den tidligere regering, at det her udbud fortsat. Og i forhold til rimeligheden af det fremadrettede, der vil jeg simpelthen synes, det var helt urimeligt, hvis jeg sad som minister og gav sådan nogle synsninger på et tidspunkt, hvor Laud er blevet bedt om en redegørelse, som Radio TV-nævnet skal kigge ned i på et møde den 4. november,
af respekt for det arbejde og den proces, så tilkommer det ikke mig at dømme over det på nuværende tidspunkt. Men jeg vil godt understrege, at hele den der, det der femkløver, eller hvor meget spørgeren kom op på, er der jo ikke konkluderet på endnu. Det er jo netop noget, som Radio TV-nævnet har sagt, skal ind omkring dem. Jeg tror, jeg beder om en opfølgende bemærkning. Værsgo. Jamen, det er bare lige for, altså man er jo som regering, i og med en regering er et kollegium, så er man jo nødt til at vedstå sig arv og gæld, ellers så hører alting jo op. Og det er regeringen, som sætter sig ned og indgår i, altså indleder forhandlinger, da den lige er tiltrådt med regeringens støttepartier, og jeg var jo selv på daværende tidspunkt med i de forhandlinger, og vedstår mig jo også arv og gæld i forhold til det udbudsmateriale, som er, som jeg så bare aldrig havde forventet skulle forvaltes på den måde, som tilfældet blev. Men det er, fordi vi jo havde forhandlingsrunder, og vi havde diskussioner, både om det med reklamerne, vi havde diskussioner om tidsfristen, og vi havde andre diskussioner, om der skulle ændres i udbuddet. Og derfor har der jo været flere forhandlingsrunder af det her, og vi endte med at konkludere, at det skulle være sådan og sådan. Så uagtet, hvad der ellers er gået forud om Radio 24/7 og så videre, som er en lang historie, så er dette udbud denne regerings ansvar og os, der har siddet med ved bordet. Punktum. Det håber jeg bare, vi kan blive enige om. Ja, minister. Og jeg håber ikke, der står til eller står et indtryk tilbage af, at jeg ikke vedgår mig afgæld, eller vedstår mig afgæld. Hvis og så frem der gør det, så vil jeg godt korrigere nu, fordi det er en regeringsansvar, og det var på vores vagt. Godt, jeg har fire nu på spørgelisten. Jeg selv, Birgitte og Jan og Lars, og det vil også være sådan, at Morten selvfølgelig får mulighed for det sidste, men inden vi kommer derhen. Og det, som jeg lige selv vil bare sige her, det er, at jeg hører nogen kommentere på, at man ikke kan sammenligne ting. Jeg hører ikke ministeren sige det. Men altså, jeg er bare nødt til at sige, så vidt jeg er orienteret om, så er udbudsregler udbudsregler. Og så er det sådan set ligegyldigt, om vi taler medier, eller vi taler veje, eller vi taler sundhed eller sygehus. Udbud er udbud, og der er nogle helt klare udbudskonsekvenser, som man skal følge, uanset hvad. Og det, siger ministeren jo også, det ved vi jo ikke endnu om nævnet gør. Så det er rigtigt. Det, jeg så bare vil spørge ministeren om, fordi vi har talt så meget om det her armslængdeprincip, som jo også optræder i en hav af ministerier, hvor man har armslængdeprincip. Og det eneste, jeg bare vil spørge om, er, forhindrer armslængdeprincippet, at vi kan gøre et erstatningskrav gældende? Og vi, det er jo den bevilgende myndighed. Det kan være samtidig Folketinget, det kan være Finansudvalget, det kan være ministeren, det er jo forskellige ting. Og jeg har helt fuld forståelse for, hvis det er, ministeren siger, kan I ikke sende det overskriftligt, fordi jeg har jo selv prøvet, at det er ikke så spændende, når først vi begynder at komme sådan helt ned i noget juridisk detaljeværk. Og så er det nemmere at få det over, for så får I også vendt og drejet tingene. Og det vil være fint for mig, så stiller vi det bare skriftligt. Så det kan ministeren nemt svare, men ministeren får selvfølgelig ordet. Værsgo. Mange tak for det. Og det har jeg sagt et par gange efterhånden i løbet af den her halvanden time. Det er ikke, fordi jeg ikke ønsker at svare. Det er, fordi jeg mener, når I spørger til de helt konkrete juridiske ting, til hvor er lovhjemmel osv., så har jeg også et ansvar for ikke at komme til at svare upræcist. Og det er noget faktuelt juridisk. Så det mener jeg, at udvalget står sig bedst ved at få på skrift. Så det synes jeg, vi skal gøre her også. Men det er jeg enig med ministeren i, at det er jo meget normalt, altså i hvert fald, hvis man prøver at beskytte sig selv. Det er en klog ting. Nå, så er det Birgitte Bergman, værsgo. Ja, tak for det. Jeg er jo også rigtig meget optaget af, på baggrund af den her historiske krasse kritik, at vores skattekroner bliver brugt rigtigt. Og der er der jo stor enighed om herinde, at på tværs af partier, det bliver de jo ikke. Jeg sad jo heller ikke med i forhandlinger dengang. Jeg var sådan set lige trådt ind i Folketinget, da hele det her det blev sendt i udbud. Derfor lytter jeg mig også... er min bekymring, jeg spørger sådan bare åbent nu her, fordi det er jo ministeren, der sidder med et stort embedsværk. Og det er sådan omkring det nye ejerskifte her. For jeg spørger mig selv, og jeg savner lidt en juridisk afklaring på, om man kan det, lidt på baggrund af det, Jens også spørger til.
det er sådan mere, jeg synes, det er rigtig, rigtig positivt, at der er nogen, der går ind og løfter den her opgave nu, og vil faktisk tage en professionel styring på det her. Men hvor stiller det hele? Ja, jeg savner en juridisk afklaring. Og så tænker jeg også i forhold til, for det vil jeg godt bakke Morten Messerschmidt op, omkring den her ekspertundersøgelse. Jeg synes, det er vældig vigtigt, at vi får undersøgt, hvor er de midler havnet. Det er 69 millioner kroner om året. Det kan ingen af os sidde overhørigt. Det er jo et hån mod danske skatteborgere, eller danske borgere, der betaler til det her. Og så skal jeg lige forstå, fordi omkring det her udbud, hvad jeg kan forstå, er det så et udbud i juridisk forstand i forhold til det, som formanden nævner? Jeg lytter mig i hvert fald til, at der var noget her, som ikke står helt klart, og det har jeg også brug for en afklaring på, fordi det er jo også noget, vi skal blive klogere på fremadrettet, når vi skal lave sådan noget her. Fordi vi har et stærkt ønske fra Konservativ Folkeparti om, at vi netop bakker op om, at vi har et alternativ til Danmarks Radio. Og det er ikke, fordi Danmarks Radio ikke gør mange ting rigtig godt, for det gør de. De er en stor kulturinstitution, men vi har brug for de private medier også. Så jeg vil være rigtig ked af at se, det var bare lidt det, jeg lyttede mig til tidligere, at om vi skal have de her udbud eller ej, og nu, når man også har været inde og understøtte yderligere Danmarks Radio med 15 millioner kroner, så kan jeg godt være lidt nervøs for hele det her setup. Tak. Ministeren, værsgo. Jeg vil godt lige starte med, også selvom det ikke er det her samrådsindhold, som med formandens tilladelse bare korrigerer, at nu har spørgeren to gange sagt, at vi har tilført flere penge til DR, men det er mere licensmidler, som er blevet brugt til det, ordføreren omtaler. Og så i forhold til udbudslov. Det er efter reglerne i radio- og TV, eller radio- og fjernsynsloven, ikke udbudsloven. I forhold til ny ejerkreds, og kan man det, og mangler vi ikke en juridisk vurdering af det, så jo, det gør vi jo, al den stund, at det er det, der skal være møde om den 4. november. Og jeg vil godt love, at alt, hvad jeg kan levere af indblik og viden på den drøftelse og den afklaring, der så kommer på den anden side af det, vil jeg selvfølgelig meget gerne dele med ordførerkredsen, vi når derhen til, hvor der er taget stilling til det fra Radio TV-nævnet. Tak, minister. Så er det Janne Jørgensen. Værsgo. Jo, tak for det. Og først lige lidt oplysning til Kasper Sandkær om, at det man kan sagtens få en til at sidde deroppe, som kan forsvare den forhenværende regering. Vi stiller os til enhver tid til rådighed. Det kræver bare et regeringsskifte, hvis det er et dybfyldt ønske for Socialdemokraterne, som det er for rigtig mange andre, så stiller vi os gerne til rådighed. Det var bare lige lidt parlamentarisk oplysning til en forholdsvis nyvalgt kollega. Og så til ministeren, fordi ministeren blev på et tidspunkt spurgt om sanktioner, altså sanktioner over for en radiostation, der ikke lever op til det aftalte. Og ministeren sagde, at de var blevet bedt om at komme en redegørelse, og de var delt om at fremlægge en plan. Altså, det er ikke en sanktion. Altså, en sanktion, altså det er et andet ord for straf. Altså, det er, at man skal betale nogle penge, eller sendetilladelsen, som bliver frataget. Altså, det er en sanktion. Og derfor så vil jeg spørge, altså, hvilke sanktionsmuligheder er der, hvis nu, og jeg vil sige, jeg er optimistisk på vegne af fremtiden for Radio Loud, /24/7, jeg er optimistisk, men hvis det nu viser sig, at der heller ikke fremover er nogen, der hører radioen, hvilke sanktionsmuligheder er der så, altså i form af dagbøder, som formanden også var inde på, tilbagebetaling, fratagelse af sendetilladelse, den slags ting. Tak for spørgsmålet. Der er også den tredje mulighed, at man ikke behøver at rokere hele regeringen, men at Janne bare skifter. Jo, det er også en vej ind, hvis vi sådan skal have det grundlovsmæssigt helt på plads. Jeg tror ikke, jeg har nævnt ordet sanktion, men jeg har talt om konsekvens. Det tror jeg var det, jeg blev spurgt til før, hvis vi skal være helt præcise. Og det, jeg sagde, var, at der er jo reaktion og konsekvens. Jeg tror, det var de ord, formanden brugte, da han spurgte. Men i forhold til den endelige konsekvens, så er der jo heller ikke, der er jo ikke draget en konklusion. Altså, vi har jo ikke trukket to streger og sagt, okay, det var så det her, det blev til.
Altså lige nu er der sendt lektier med hjem, ikke? Men hvad det så fører til, det er jo det, konklusionen skal drages på baggrund af. Jamen bare for at følge op, og fair nok, konsekvent sanktioner er ikke det samme, men jeg spurgte så, hvilke sanktionsmuligheder der var. Og vi kan også godt, altså konsekvenspædagogik, det er jo ikke, at man siger til sine børn, nu må du, altså det er ikke sådan en egentlig konsekvens, vel? Så derfor så spørger jeg, og jeg spørger simpelthen, fordi jeg ikke ved det. Altså det er ikke et eller andet, jeg godt ved det, nu skal jeg, altså jeg ved det simpelthen ikke. Og det burde jeg måske vide, men det gør jeg ikke. Altså hvilke sanktionsmuligheder er der, hvis det viser sig, at Radio- TV-nævnet fortsat er utilfredse, og at man fortsat ikke lever op til kravene i sendetilladelsen? Er der muligheder for eksempelvis tilbagebetaling? Er der mulighed for eksempelvis dagbøder? Er der mulighed for fratagelse af sendetilladelsen? Værsgo, minister. Tak for det. Nu fik vi så også på bordet, at spørgeren har den form for pædagogik derhjemme, at det er fredagsslikken, der ryger. I forhold til, hvad der kan ryge her, så er det jo sendetilladelse i sidste ende, der kan ryge. Men som jeg hører spørgsmålet, så spørger spørgeren i virkeligheden opklarende til den fulde palette. Altså, hvad har vi egentlig af redskaber i redskabskassen? Og spørgsmålet er, om vi ikke også skulle få det belyst skriftligt. Så man siger, okay, hvad er der egentlig af muligheder? Lige en undtaget, fordi Jens Rude bærer om ordet. Jeg går ud fra, det til det, vi taler om lige nu. Så vil jeg også bare gerne... Det er lidt i forlængelse af formandens spørgsmål. Fordi vi fik forklaringen på, at der jo ikke var tale om et udbud i forhold til de almindelige udbudsregler. Kan vi ikke lige få den juridiske vurdering af det rent skriftligt? Fordi jeg tror faktisk ikke, der er nogen af os, der nogensinde har fattet, hvordan det egentlig hænger sammen. Jamen, det går jeg ud fra, at det er ja til, at vi kan få sådan en. Eller stiller vi i hvert fald spørgsmål. Hvis der er ting, ingen af os fatter, så er der et meget nobelt formål med at få leveret et stykke papir, så det synes jeg da i den grad, jeg vil prøve at bistå med. Tak til ministeren. Så er det Lars Bøje Mathisen. Værsgo. Jamen efter halvanden time, så har ministeren så konstateret, at der er ting, vi ikke fatter. Og det kan jeg godt være enig i, fordi det her, det er jo en massiv skandale. Altså grundlæggende fatter jeg jo ikke, at et folketing overhovedet synes, det er okay at bruge 280 millioner af danskernes penge på det her. Altså, det er jo reelt set den første og den største skandal omkring Radio Loud, at man overhovedet herinde fra Christiansborg synes, jamen, ved du hvad, det skal der da bruges 280 millioner på, det her. Dernæst, så er det jo en skandale, at hvordan hele konstruktionen kom op, udbuddet, derefter, at man der ikke var nogen kontrol, hvor lang tid man reelt set kunne gå i Radio Loud, inden man tjekkede op på og kørte sanktioner eller konsekvenser på, at de ikke levede op til de ting, som de skulle. Og nu står vi så i en situation, hvor jeg har gentagende spurgt, jamen hvad er der sket med de penge, som altså borgernes skattekroner, som så er blevet givet? Og svaret fra ministeren og fra regeringen er, jamen det er op til Radio TV-nævnet at finde ud af det. Det synes jeg ikke er godt nok. Og ministeren siger, jamen det vil jeg ikke blande mig i. Men så spørger jeg så, er ministeren bekendt med, at Radio TV-nævnet vil kræve en fyldestgørende og detaljeret redegørelse fra Radio Loud om, hvor er de penge gået hen for de programmer, som de ikke har leveret. Fordi hvis ministeren ikke er bekendt med, at Radio TV-nævnet rent faktisk vil gøre det, så står vi jo i en situation i februar måned, hvor Radio TV-nævnet sagt, nej, det synes vi ikke lige, vi vil spørge dem om. Og ministeren sagt, jamen det er ikke mit ansvar. Og så står alle danskerne derude og siger, ingen vil tage ansvar for, at vores skattekroner er blevet misbrugt. Så derfor er ministeren bekendt med, at Radio TV-nævnet vil bede om at få det her i detaljen for alle de ting, som man ikke har leveret på. Og hvis man ikke er bekendt med det, har ministeren så tænkt sig at tage initiativ til og sørge for, at det sker? Lige nu spørger Morten Messerschmidt, vil Morten Messerschmidt have ordet inden afrunding? Til afrunding, ja, fordi så kommer du sidst på i forhold til... Værsgo, ministeren. Jeg undrer mig over spørgsmålet, al den stund, at vi tidligere i samrådet konstaterede, at jeg var mere end beredvillig til at bede Radio TV-nævnet om lige præcis at uddybe det forhold omkring økonomien for spørgerne. Det mener jeg, at det gør jeg meget gerne. Ligesom jeg også, og det har jeg også sagt flere gange,
meget gerne facilitere, at ordførerne har direkte adgang til Radio- og TV-nævnens formand. Det har vi heldigvis Radio- og TV-nævnens formand, som er villig til at stille op til. Jeg mener faktisk, at det er en urimelig konklusion at sige, at der er ingen, der tager ansvar. Altså, mener vi, har et folketing, der tager den her situation uhyre alvorlig. Jeg mener faktisk også, at jeg som minister forsøger at gøre det, men jeg forsøger også samtidig at leve op til det, vi selv har vedtaget i en lov, der er ansvarsdelingen. Til gengæld glæder jeg mig over, at vi også har et Radio- og TV-nævn, der tager situationen uhyre alvorligt. I forhold til den grundlæggende beslutning om, hvorvidt der skulle bruges 69 millioner kroner årligt på et radioudbud af den her karakter, så var det jo noget, der blev forhandlet først af den tidligere regering inden valget, hvor der var opbakning til det, dernæst af den nye regering med støttepartier efter valget. Så man må i hvert fald konstatere, at det kan man jo godt være politisk uenig i, men det er der jo så i hvert fald kun et meget lille del af Folketinget, der er. Ministeren behøves overhovedet ikke at undre sig over, at jeg kærer mig over, hvordan 280 millioner af borgernes skattekroner bliver brugt på, for det vil jeg altid gøre. Og jeg har endnu ikke fået svaret på, om Radio TV-nævnet vil bede om at få den her detaljeret redegørelse for det. Og det er jo ikke, svarer ministeren faktisk ikke på, om de vil gøre det. Og så spørger jeg på, er det fordi ministeren ikke ved, om Radio TV-nævnet vil bede om det her? Og så spørger jeg, er ministeren bekendt med, at Radio TV-nævnet vil bede om det? Og hvis ministeren ikke er bekendt med det, er det sådan noget, man vil bede om? Jeg vil godt gentage, at det, der undrer mig, er, at jeg allerede tidligere på samrådet havde sagt, det vil jeg meget gerne bede Radio TV-nævnet om, og jeg vil meget gerne dele det med ordførerkredsen i videst mulig omfang. Nu vil jeg sige, for mit eget vedkommende, så er det det sidste spørgsmål, så får hr. Morten Messerschmidt ordet, fordi der er ikke flere, der har bedt om det. Jeg vil bare sige til ministeren, at vi vil stille efterfølgende et skriftligt spørgsmål, fordi vi er nødt til at have afklaret, og det, som også er blevet spurgt nogle steder fra, som ministeren også beredvilligt har sagt, hun vil svare på, nemlig om et folketing kan forlade sig på, at et nævn vil gribe ind, hvis man selv mener, at der er foregået noget, der ikke er som man kan bruge forskellige ord på, men lovligt eller med lovmedholdelig eller inden for nu. Fordi det vil vi lige sørge for, at vi får skriftligt, fordi det fortjener vi alle sammen at kunne se på skrift. Men jeg tror allerede nu, at man godt kan begynde at regne med, at Folketinget er, der er ikke noget over og ikke noget ved siden af Folketinget. Så Folketinget er selv forpligtet til altså, at drage sine konsekvenser, hvad det så end måtte munde ud i. Ministeren får ordet, og derfor får Morten Messerschmidt ordet for en overordning. Værsgo, minister. Nej, der er ikke noget over Folketinget, men hvis Folketinget beslutter, at kompetencen ligger et andet sted, så er det jo en folketingsbeslutning at skrive det i en lov, at det er et radio-tv-nævn, der har kompetencen, og derfor så er det jo ikke et spørgsmål at være over Folketinget. Det er at udføre en opgave, som Folketinget har bedt dem om, fordi vi ønsker, at det rykker længere væk fra en politisk dom og over i noget juridisk, og det mener jeg er fornuftigt. Og derfor så er det selvfølgelig også et spørgsmål, jeg forud for samrådet har haft forbi kammeradvokaten. Hvis og så fremt, at radio-tv-nævnet konklusionen ikke flugter med, hvad Folketinget synes, de burde have konkluderet. Hvad kan Folketinget så gøre? Og kammeradvokaten oplyser mig, at det at have fået en sendetilladelse kan sidestilles med at have ejendomsret over noget. Og det er så den ejendom, vi som stat ville skulle gå ind og tage fra Loud. Der vil med andre ord være tale om ekspropriation, hvis man ønsker at fratage sendetilladelsen fra Loud. Det vil kræve en lovhjemmel, som der ikke er i dag, og som må til vejspring af Folketinget. Ekspropriation af et medievæg, og det er jo så det er jo så min personlige holdning, og ikke kammeradvokaten, men der er vi inde og pille i noget, jeg mener, vi skal være meget varsomme med at pille i som folkevalgte. Og som jeg mener, at andre steder, hvor man gør det, så er det et udtryk for noget meget værre. Så også bare et flag herfra om, at man kan godt tage det meget seriøst, uden at ekspropriere en sendetilladelse, fordi man ikke er enig i et radio-tv-nævns konklusion, som man i øvrigt selv har givet dem kompetencen til at drage. Men jeg vil meget gerne svare skriftligt, og måske har vi ovenikøbet det fulde svar fra kammeradvokaten, der kan oversendes til Folketinget. Men det er helt rigtigt. Vi vil stille spørgsmål alligevel, fordi spørgeren før Lars Petit Bøjsen spurgte jo meget, meget tidligt, om det også galt, hvis det var, man tog noget af finansieringen eller hele finansieringen. Altså ikke kun sendetilladelsen, men finansiering i stedet for. Og så derfor er det godt, vi får det svaret, som vi har det. Jens Rode er den, der har bedt om ordet som den sidste, og herefter bliver det her Morten Messerschmidt. Ja, det er fordi, det jo igen rejser spørgsmålet, det ekspropriative i det her, om hvis der nu ikke længere er tale om Radio Loud, altså igen, det er ikke den samme ejerkreds,
for det vil jeg gerne have, at det indgår i spørgsmålet også, fordi hvis ejerkredsen slet ikke er den samme med og navnet og alle de der ting, jeg nævnte, altså, så kan man vel også juridisk diskutere, uagtet, at man synes, det kan være godt, at nogen kommer ind og kan levere et mere professionelt produkt og sådan noget af det, men det er jo alt sammen sådan noget med synsninger, og det vil være dejligt, og vil det ikke være fint. Så, men hvor er den juridiske snitflade så i forhold til det, når alt er ændret i forudsætningerne? Det sørger vi for at blive indarbejdet. Værsgo, minister. Ja, mange tak for det. Og bare for at understrege her til sidst, at som jeg forstår det, så bliver det kun tilfældet, hvis Radio- og TV-nævnet kan nikke til, at det er inden for rammerne. Og det vil sige, vi kommer jo formentlig ikke i en situation, hvor alt det, der bliver rullet ud, og som man bagefter konstaterer, det var så ikke inden for rammerne. Altså, det skal godkendes. Men derfor så, altså, det er helt legitime spørgsmål. Jeg svarer selvfølgelig meget gerne også på de ting, hvor udvalget har god gavn af at have det på skrift, selvfølgelig. Og så bare herfra tak for gode spørgsmål og for at bekymre os, ikke bare om 69 millioner årligt i skattekroner, men også om vores samlede medieflade, og at der faktisk var et politisk ønske om noget, og en opmærksomhed på, om det så også er det, vi har fået. Men også oplever jeg en anerkendelse af, at Radio- og TV-nævnet der forsøger at gøre det, vi har bedt dem om. Så tak for anledningen til at komme rundt om, hvad jeg synes er et meget vigtigt emne. Jeg vil bare sige til ministeren, fordi jeg synes jo sådan set, at jeg ønsker ministeren alt godt fremover. At ligesom man holder armslængdeprincippet godt ud, så holder også alle de nævn og styrelser godt ud, for man ved aldrig, hvornår en af dem de er medvirkende til, at man må forlade taburetten. Ja, sådan er det jo. Men det er godt at holde dem ud lidt i stakt arm. Det er så godt med råd fra erfarne kræfter. Var det 27 år, du sagde? Ja, ikke som minister, men her i Folketinget. Morten, værsgo. Jeg synes, det har været et godt samråd, og synes også, vi er kommet videre. Jeg deler ikke alle de kritiske bemærkninger, som mine kollegaer her har, eller i hvert fald nogle af dem, har fremført. Jeg er glad for, at vi besluttede, da tingene lå, som de lå, og Radio 24-7 ikke ville søge om FM-tilladelsen. Årsagerne skal alle være ufortalt. Jeg er glad for, at vi fandt den løsning, fordi det var jo den helt eksplicite intention, at Radio 24-7 så skulle kunne leve videre. Skandalen begynder at rulle der, hvor det gamle radio-tv-nævn træffer en afgørelse, fuldstændig ukritisk lægger det, som sekretariatet kommer til grund, indlægger nogle parametre, som åbenlyst, i hvert fald i min optik, er skrevet for at genere det udbud, som 24-7 er kommet med, og så vælger man et setup, Radio Loud, der har vist sig lige så åbenlyst udygtig, eller måske endda ligefrem uvillig til at ville efterleve sendtilladelsen. Det er der, skandalen ligger, ikke at vi var et flertal, der forsøgte at redde Radio 24-7. Det vil jeg godt have lov til bare at indskærpe. Så har jeg nævnt i løbet af debatten, at der altså i bilag 3 til udbudsbekendtgørelsen findes tilbagebetalingsklausuler, altså et hjemmelsgrundlag til at rejse erstatningskrav, når en udbudsejer har forsømt at levere det, som man er blevet pålagt. Ovenikøbet med en straf på 15% af den sum, man har uberettiget fået til sig. Og det gør, synes jeg, at vi har ligesom tre spor, og det siger jeg bare for at opsummere, jeg håber, at ministeren og jeg i hvert fald ser ens på det. Det ene, det er fremtiden for Kulturkanal Danmark. Det ligger, som jeg hørte, i Radio-TV-nævnet, og det venter vi jo alle sammen med spænding på, hvad der sker den 4. november. Så er der spørgsmål om reglerne, der ligger til grund for de her udbud. Der hører jeg også, at vi alle sammen er enige om, at det duer ikke, at man ikke har nogen krav om, hvordan lyttertal de forventes at være. Det duer heller ikke, at man ikke har nogen mere løbende kontrolmekanismer, sådan at man tidligere, end når en radiokanal aflægger public service report, kan gribe ind. Det ville være hjælpsomt, hvis man allerede på begrundet mistanke kunne begynde at stille spørgsmål, sådan at vi ikke er en situation, hvor der er gået et helt år eller mere, hvor pengene bare bliver udbetalt med åbne øjne, selvom man ved, at reglerne ikke bliver overholdt. Det håber jeg også, vi er enige om, at de regler skal vi have set på. Og så det tredje spor, det er en undersøgelse ud over det rent radiomæssige, det rent sendte. Altså, hvor er pengene gået hen? Hvem har haft gavn af dem? Radio-TV-nævnet er ikke sikker på, har den beføjelse. I hvert fald ikke, som jeg læser bekendtgørelsen, der regulerer deres arbejde. Det er netop at sidde og se på alle mulige tekniske forhold med frekvenser osv., og så sammenligne, hvad er der givet tilladelse til, og hvad er der leveret. Og det er derfor, vi har brug for
at få indkaldt til et møde, det hører jeg også ministeren gerne vil, hvor vi så får en kvalificeret drøftelse af, hvem er det, der kan se på de her pengestrømme? For eksempel for de hjemmeside, app, ansættelser, besparelser ved at gøre det på en mere fiffig måde, man havde lovet osv. osv. Så det er det, jeg synes, vi er kommet frem til. Og det forstår jeg sådan set, ministeren også deler den opfattelse. Og det synes jeg egentlig er 7 kvarter ganske godt brugt. Fordi det betyder, at vi har behandlet både hensyn til Radio 24-7 og hensyn til Radio TV-nævnet og til skatteyderne med respekt. Og det er jeg glad for, at det der kommer ud af det her samråd. Tak formand. Tak for det. Giver det ministeren anledning til at sige noget? Nej. Så er samrådet afsluttet. Jeg skal selvfølgelig bede medlemmerne om at blive her lige, fordi vi skal lige aftale proceduren for, hvad vi nu gør. Der var en perlerække. Ja, det var det nemlig. Det var det. Tak for nu, formand. Ja, tak i lige måde. Fortsat god dag til jer alle. I lige måde. Tak.